vi bliver anholdt, inden vi går ud af. Nej, men det er mere det der... Jeg hedder Adam Gaines, jo. Så jeg skal lige finde på et eller andet... Hvem er Adam Gaines? Nej, det sker der, bror. Velkommen til. Som jeg har sagt til folk, der vil komme en podcast. Og igen, det er noget, der har været en del tid undervejs. Og du ved, som med alt muligt andet, bro, så skal der lige være tid til det. Det korte og lange er, bror, mand. Vi har mange historier, vi kan gå i gang med, men i forhold til, hvad jeg går og laver lige nu, selvfølgelig også, hvad du laver, min bror, vi kommer til at... Men der er nogle... Jeg har mine issues. Ja, lad os bare sige det sådan. Men i forhold til det her coaching, som du ved, der er fuld gang i nu for tiden, det er det, vi fokuserer på nu, det er coaching og så videre, bro. Jamen, der synes jeg, at folk skal have noget, hvor der bliver snakket om træning på en anden måde, end den måde, vi kender, bro. Jeg begynder allerede at komme lidt op og køre i live, bror. Du mangler bare at råbe, flippe flyvende! men, så fortæl mig, bror, mand. Ja, bro. Siden musikken er gået sådan lidt stå, kan man sige. Hvad for noget, bror, man? Jeg vil ikke kalde det stå. Jeg vil kalde det lidt på pause. Det er et valg, bro, der er blevet taget. Nej, det er på pause. Ja. Og nu er du kommet ud som Adam Gaines. The man, muskelmanden, der træner døgn jeg kan ikke engang tale dansk efterhånden. Bror, man, jeg vil ikke sige, at jeg er kommet ud som Adam Gaines. Jeg vil mere sige, bro, at... Nej, du ved, for musikrapperen, den mest brutale rapper, lyriske, til træning. Nå, jeg på den måde, det er det, jeg mener. Det er ikke noget... Altså, jeg venter lige med sådan live. Hvad hedder det? I forhold til den udvikling, bror, man, så er det mere fordi, at musikken, det var sjovt, mens det varede, bro. Og igen, det er det, man havde noget, man skulle ud med, da man var yngre, da man var i teenageårene, man gik de ting igennem, man gik igennem i den tid, og der havde man en masse ting, der skulle ud. Og jeg har det sådan, jeg har ikke nogen... igen, jeg tænkte, hvad for nogle kompetencer har jeg? Hvad er min bedste kompetence? Træning, det har jeg lavet i 21 år. Musikken, man kan altid producere musik. Hvis man skriver lyrics, kan man altid skrive lyrik, du ved, ikke? Selvfølgelig. Så på den måde, bro, så har det været meget naturligt, at det har gået træningsvejen, men jeg har ikke siddet og tænkt, jeg skal være træner, eller jeg vil gerne træne folk. Og det kommer også bare lige pludselig. Ja, bro, det er faktisk på grund af TikTok. Det er faktisk efter den der... Du havde en meget sjov episode på TikTok med de der doping... Doping Danmark, er det hedder? Prøv, man, når jeg sidder på Flippen Live... Jeg skulle have taget Flippen håndvægt med, bro. Men fuck det. Men når jeg sidder på live... 500 armbøjninger på stedet. Bro, der er ikke så mange, der ved det, bror, mand. Men jeg kan også sige det til publikum. Og folk, I ved, hvordan folk er, bro. Jeg siger det, som det er. Sidste Flippen år, bror, mand, der lavede jeg 200.000 armbøjninger. Shit. Og når jeg siger 200.000 armbøjninger, det er ikke et eller andet år. Jeg lavede 1 million armbøjninger. Det er ikke sådan. Jeg lavede literally hver dag. Nu er det dårligt til matematik. Det kan godt være, at det er et andet specifikt, men det er deromkring. Hver dag, hver aften, minimum 500 armbøjninger. Minimum 500 armbøjninger, bro. Og der vejede jeg 124 kilo. Det kan jeg godt huske. Det var den første ramadan måned dengang, hvor jeg tog mig sammen. Det kan jeg faktisk godt huske. Ja, og tænkte, lad mig gøre mine ting fuldt ud. Og i forbindelse med det, da jeg begyndte at spise fuldstændig korrekt, og jeg begyndte at tænke, lad os lige gå lidt på TikTok. Og der var jeg ikke så meget på live på det tidspunkt. Jeg kan huske, du lavede bare videoer. Jeg lavede bare videoer. Og så en dag, så kom Anti-Doping Danmark ind i... lad mig bare fortælle historien, bro. Fortæl historien, bro. Men så en dag, var jeg oppe at træne, og som jeg gør hver dag, 2 gange om dagen, nogle gange 3 gange om dagen. Minimum 1,5 til 2,5 times træning dagligt. Shit. It goes the neighborhood. Jeg svær, alle de der vægte folk stod og ventede i kø. Ja, hver flippen dag, bro. Men det korte og lange er, bror, mand. Jeg var i gang med at træne, og den fitness, det er den, der hedder Pure Gym. Vi alle betaler kontingent, men aldrig nogensinde tager til. Pure Shitty. For alt Pure Shitty Gym, bror, mand. Halvdelen af landet betaler kontingenten. Jeg bliver nødt til at tage en flipping pre-workout, bro. Ja, bare gør det. De bare flip derud af. Skal jeg tage en pre-workout og skylde ned med Convict pre-workout? Den her, bro, den er ikke for sjov, den her pre-workout. Til dem, hvis man er under 18, man skal ikke tage den her pre-workout. Men hvis man er under 18, man skal ikke tage den her pre-workout, bro. Prøv at slå dig løs. Gør, hvad du vil. Fint nok, vi skyller det ned med Monster. Vi tager en shot og skyller det ned med Monster, bror, mand. Jeg begynder at komme op og køre, kan jeg mærke, bro. For alle begynder at komme op og køre, bror. Jeg så, jeg skal... Ja, det bliver skørt. Men hør. Det ved du, hvorfor jeg kommer op og køre, bro? Fordi jeg bliver irriteret, bror, mand. Hvorfor? Den fitness, jeg trænede i, bro, ikke? Ja. Der var en centerleder derhen. En kvinde.
Altså en meget... Another one. Nej, men der var sådan en blondie derhen. Og jeg svarer, hendes bukser, de sad så stramt i hendes fucking røv, bror, ikke? At blodet gik ikke den vej. hun havde ikke engang blod til sin hjerne. Fordi, lad mig være ærlig, bro, jeg passer min træning, respekterer alle mennesker. Lad folk... Standard. Selvfølgelig, du ved, folk får den respekt, de giver, forstår du? Så jeg behandlede det der til træningscenter som normalt, pænt, og du ved, man rydder væk. Det er ikke, fordi vi er små børn, jo. Nej, vi tager jo musik i ørerne, og så er det bare det. Ja, så jeg behandlede træningscenteret pænt, og så videre. Og alligevel, så var hun sådan en type, du ved, når der var nogle af de yngre hen at træne. Du ved, hvad for nogle slags typer. Så skyndte hun sig hen til dem. Ja, du har ikke Karen, væk. Så? Ja, sådan rigtig Karen. rigtig Jim Karen. Not today, Karen! Så du ved, hun blev ved med, man kunne se, at hun var irriteret over, at jeg trænede tungt, og bla bla, du ved, ikke? Så en dag, så tænker jeg, hvad er der med hende der? Jeg lagde lige vægten ned, så det lige sagde, kling, sådan meget lidt. Ja, det bliver da også der på meget eller på. Meget lidt, ikke det der, hvor man smadrer den ned, så folk er ved at få... Folk smadrer den normalt. Ja, men så jeg lagde den lige ned, du ved, ikke? Og så stormer hun bare hen til mig. Gider du godt at lade være med at smadre vægten ned, og bla bla. Så tænker jeg, hvad er der galt med hende der? Så begyndte jeg at optage. Så recordede jeg, bro. Så mens hun står og siger de der ting... Jeg recorder, bro, stadig, men hvad havde du forventet? Ja, så mens hun står og siger de der ting, ikke? Så kan man bare høre, hvordan det smadrer rundt med vægten i baggrunden, bro. Så tænker jeg, okay, hvad er der galt med hende der? Så bliver jeg ved med at sige til hende, jeg har lagt den stille og roligt ned, hvad er der med dig, du ved? Og jeg respekterede hende, jeg filmede hende fra halsen og ned, så folk ikke kunne se hendes ansigt, jo, ikke? Jeg tror heller ikke, folk vil se hendes ansigt. nej, hun var stadig flabet, hun blev totalt flabet. Hun blev ved, du ved, og sådan nogle ting. Men det korte og lange er, så tænker jeg, fint nok, jeg lægger det på TikTok. Ja. Så lagde det på TikTok, så fik det næsten 500.000 visninger. Ja, det kan jeg godt huske. Ja. Og så du fik også en besked fra den, gør det? Nej, det var først, det var, hvad hedder det, efter det andet, der skete. Før det, så skete der noget andet også. Okay. Der var en dag om sommeren, der var oppe at træne. Det var et helt fyldt træningscenter, ikke? Ja. Helt fyldt træningscenter. Lige pludselig så kom der en bil, og du ved, nu er det mange år siden, man har lavet noget negativt, hvis vi skal sige det sådan. Og altså, det kan diskuteres. Ja, men det går da langt her, bro. Jeg er ikke den skrappeste kniv i skåben, så det er fint nok. det går da langt her, bro. Jeg er bare ærlig. Bro, det går da langt her. På det tidspunkt i hvert fald. Der kan man i hvert fald ikke sige, at man lavede noget, der var criminal. Nej, på ingen måde. Overhovedet ikke. Ja, så biller han. Ej, prøv at høre. Det går da langt her. På det tidspunkt, bro. Det var en stabil periode, der er ikke noget mærkeligt. Men det korte og lange er... Men der kom en bil. Der kom en bil, og træningscenteret var fyldt. Og så tænker jeg, hvorfor det ligner civilpolitiet? Og så kom de ind i træningscenteret direkte over til mig, så tænker jeg, okay, lad mig bare filme, fordi man ved, at det ligner politiet, der kommer. Hvad er det, de har gang i? Så siger de, ja, vi kommer fra Anti-Doping Danmark. Ja, de virker også som politiet. Badges og hele lortet. Ja. De tror, de er FBI igen. Ja, totalt. Så tænker jeg, okay, fint, jeg filmer det bare. Så filmede jeg det, bro. Lagde det på TikTok. Så fik det næsten også 500.000 visninger. Det var den, at du fik dem sat ud på armen, ikke? Ja, og jeg havde ondt i skuldrene i 14 dage på, men jeg kunne ikke bevæge min arm, det ene og det andet. Jeg skulle bede om erstatning, var det? Ja, og så derfra, bro. Så derfra, jamen, så kunne jeg se, okay, der er mange, der kigger på den der TikTok med hensyn til træning. Og der er mange, der begynder at spørge om spørgsmål. Og der er mange, der snakker om blandt andet steroider og hormoner og alle mulige mærkelige ting. Det er fordi, du er så stor, men folk forstår bare ikke. Det værste er, at jeg har endda kottet 20 kilo. Bror, folk forstår bare ikke. Hør her. Du er halv dansk og halv afghaner. Best of both worlds. Hvad var du med at have? Du er halv viking og halv afghaner. Du kan ikke blive... Og han bliver ved, shit. Bæl. Er du nu til at have 500 armbøjninger? Han er klar. Men det er det. Du har begge gener i. Så folk forstår ikke, at du er bare stor. Men igen, det er heller ikke kun generne, fordi lige meget hvem du er, eller hvor du kommer fra, hvis du træner hårdt nok, og du træner disciplineret nok. Og nej, mere fysisk er du bare stor. Ja, det kan man godt sige, jo. Men du har højden, jo. Ja, altså det er ikke fordi, altså for mig... Mere, altså lad mig være ærlig, du er mere dansk end fleste danskere, jeg kender. Ja, det er det. Og du har gå på måden, når det gælder træning. Ja, det er det. Altså, og træning... du giver den gas, og det skal du også bare blive ved med, men 100. Folk forstår bare ikke at høre her. Hvad er det, du løfter? Dødløft? Vent. Lad mig lige fortælle historien færdig. Ja, værsgo. Så derfra, bro, ikke? Så begyndte folk at spørge om alt muligt med, du ved, hvor meget kreatin skal jeg spise? Nu begynder businessen. Så begynder folk at spørge mig,
hvordan træner jeg sådan her? Hvordan gør jeg det her? Hvad skal jeg gøre for at blive din størrelse? Og folk blev, så tænker jeg, du ved, jeg lod det bare ligge, jeg tænkte ikke så meget over det. Så begyndte jeg at sende live på TikTok. Og det var også bare for sjovt, du ved. Så kunne jeg se, at der kom flere. Og der sad jeg bare og lavede alt muligt, hvor, du ved, folk, de tænker, hallo, hvad... Nogle tænker, at han skør, nogle tænker, hvad der... Du ved, dem, der kender mig godt, de kan godt se, at jeg bare hygger mig. Lad mig være ærlig. Ladies and gentlemen, jeg fik mange opkald, da han begyndte at sige, flip med flyvende. Jamen, men igen, du ved godt, nogle de skabshater, bro. Det ved jeg, bror. De kan se, at man er helt frisk. Det er det, jeg siger til folk. Det er det, jeg siger. Og jeg er ikke en, der lægger det bag, jeg er ikke en, der lægger det bag gardinerne, bror. Folk kan se, at man er helt frisk, bro. Man sidder, man er helt pumped up. TikTok'en er fuldt flyvende, bror, man. I løbet af 1,5 time, bro, folk de sender... Det er, hvad det er, bror, på det tidspunkt. I løbet af 1,5 time, folk de sender måske en lap. Forstår du? Potter. Hvor du bare sidder og snakker. Hvis du gør det consistent hver dag i 30 dage, bro, jeg vil ikke sige så meget. Men på det tidspunkt, der tænkte jeg ikke så meget over det. Der tænker jeg bare, at det griner, at folk de kigger og... Nå, men det var også bare sådan, du ved, jeg fik et opkald en dag. Så siger han, at min søn, du ved, far, hvad så? Har du set Hugo på TikTok? Hvad mener du? Flip en flyvende! Hvad fuck, du vil sende mig lige? Så sender han mig sikkert syg, når jeg kan gå ældremok. Ja, jeg ringer, så siger han på live. Bror, jeg er på live, lad mig ringe. Skriv til mig senere. Ja, men prøv at høre. Så på grund af det der med hende der i fitness, og med Antidoping Danmark, og i øvrigt blev jeg testet negativ. Jeg har aldrig taget steroider. Ja, det ved jeg. Jeg har ikke lyst til at risikere et nyresvigt, et leversvigt. Jeg kan kunne reproducere mig selv. Et hårdt tab. Medical news. Fucking små balls. At mit normale mandlige kønshormon går ned til under, hvad en kvinde siger, når man er færdig med en eller anden grimt beskidt, man ikke engang ved, hvor det kommer fra. Men når det er sagt, jeg dømmer ikke folk, der tager det, bro. Der er mange i Danmark, der tager det. Jeg kan kun sige, personligt... Microphone, please. Altså, igen, hvis man har en eller anden genetikfejl, og man ikke kan tage på, eller man har en eller anden sygdom, fair nok, så forstår jeg det godt. Men fordi man er lazy, bro, fordi man ikke gider at gå og passe sin træning, bror man, eller medmindre man er over 60 år, hvis du spørger mig. Ja, jeg stopper med at træne efter at træne med dig, Nix. Der stoppede du med at træne, ja. Jeg tager 60, man tager 120. Fuck af. Jeg gider ikke. Det ser bare forkert ud. Men det korte og lange er, bro. Hvad var det, jeg var i gang med at sige? Jeg har glemt det. At man ikke tager dope, hvad hedder sådan noget, steroider. Ja, det korte og lange er. Den var negativ, den her test, ikke? Så kunne og man kunne se dem i Pure Gym, de var begyndt at blive trætte af at løfte tungt, og vi hyggede os dernede og sådan noget. Jeg ved ikke, hvorfor hun har ondt i røven hende der i den her Pure Gym. Det har hun bare. Men dem, der ved, hvad det er, de støtter de der, de ved også, hvordan der var ledet. Men de gav da karantæne uden noget som helst. Nej. Så ringede de til mig dagen efter, og sådan en lidt troende tone, sådan, du skal hive den video ned med hende der centerlederen. Ja, det kan jeg godt huske. Ja, siger til ham, hvem fuck er du til at fucking ringe til mig og snakke sådan der til mig? Hvor har du fået mit nummer fra? Ja, hvor har du fået mit nummer fra? Hvem er du ved, ikke? Der røg filmen. Nej, men det var jeg sad bare og tænkte, at den måde, han snakkede på, det var meget sådan, hvis ikke du gør det, så sådan og sådan, ikke? Så tænkte jeg bare, hvem fuck er du? Så forklarede jeg ham, prøv at høre, det er jeres centerleder, der opfører sig dårligt over for de yngre derhenne, og bla bla bla. Standard. Så ud af det blå sagde han, jamen du har fået karantæne i Pure Gym i 2 år. Fuck ham, der er andre steder. Så tænker jeg, der er masser af andre træningscenter, så fuck Pure Gym. Altså ærligt, fuck også Pure Gym i sidste ende. Men så det korte og lange er, så blev jeg irriteret. Så blev jeg stadig. Fordi så tænker jeg, okay, jeg kan ikke træne i Pure Gym, og det er den, der ligger tæt på mig. Det der gjorde det mest irriteret, der lå tæt på dig, ikke? Ja, så blev jeg irriteret, bro. Så tænkte jeg, fint, jeg går hjem og laver 500 armbøjninger. Det plejer jeg også at gøre, men du ved... Bare på live? Bare normalt, du ved, standard. Så gik jeg hjem og lavede 500 armbøjninger, bror, mand. Og du træner også meget udendørs? Ja, meget udendørs calisthenics og sådan noget om sommeren, du ved. Flækker den meget udendørs med calisthenics, med pull-ups, med alle de her forskellige ting. Og jeg kan godt lide at lave en kombination af tingene af, klassisk bodybuilding, calisthenics-træning og hjemmetræning, /arbejdstræning, men hjemmetræning. Jeg kan godt lide at lave en combination. Så der ligger der mursten derhjemme og sådan noget. Så jeg laver en kombination af de 3, og det er det, jeg har set succes med folk, at det er den måde, det går stærkt på med træningen. Og det er også derfor, folk de begyndte at komme i gang med 100-dages challenge, som jeg blandt andet kører. Ja, og hvis du gerne vil i gang med 100-dages challenge, DM hakket i Instagram, Adam Gaines _fitness, eller Snapchat, det er mig, Adam, lige ud af landevejen, bror mand. Vi flækker den, bro, der er ikke nogen vej.
udenom, hvis du skal i form, om du så er 10, 20, 30 kilos overvægt, eller fuldstændig stankelben, vi flækker den, bro. Folk ved, hvordan der vil lede stemme, der går i gang med. King Kong God ain't not whatever shit on you. Ja, bror, man. Ja, den er gal. Ja, bror. Folk har åbnet øjnene, men det korte er langt for at fortælle historien videre med det der med træning, bro. Så det, der skete, det var, at jeg blev stædig, og så gik jeg hjem og begyndte at træne hjemmetræning. Ja. Og så tænkte jeg laver alligevel hjemmetræning hver dag. Ja. Og jeg ved, at folk, de sidder på TikTok live. Måske skulle jeg lave nogle hjemmetræninger på live. Så begyndte jeg at lave hjemmetræninger, men de hjemmetræninger, det var bare 500 armbøjninger jo. Og så flækkede jeg den på live med de 500 armbøjninger. Ja, det kan... Det, og så havde du også en dumbbell. Du gik bare... Ja, så en dumbbell, ikke? Og så flækkede jeg den med det. Dumbbell. Ja, dumbbell. Og så flækkede jeg den med det, og så lavede jeg live. Og så derfra, så kunne jeg se, at folk begyndte at spørge om en masse træningsrelaterede spørgsmål. Og så ud fra det, bro, så begyndte jeg at lægge, diæt, lægge træningsplan. Og igen, jeg kan se til at starte med, okay, det virker. Du ved, den erfaring, man har gennem 21 års naturlig træning, holde sig på toppen, lav fedtprocent. Blandt andet har jeg selv tabt 20 kilos, fordi jeg har selv rendt rundt med noget overvægt. Du var 131? Jeg var 124 kilo, bro. Og så den sommer der, hvor jeg lavede 500 armbøjninger hver dag, der kom jeg fra 124 kilo ned til omkring, hvor jeg er nu på de der svinger mellem de 103 til de 105 kilo. Relativt hakket. Ja, du er også en høj fyr. Ja, så den vægt, jeg har nu, den er stabil nok, men det korte og lange er, det blueprint, som jeg har lagt til rigtig mange mennesker nu, bror man, det er den måde, man skal træne på. I stedet for, at folk bliver forvirret, når de kommer i gang med et forløb, og tænker, jeg skal sidde til kalorier hver dag. Jeg skal sidde og... Jeg kan ikke... Hvorfor fanden? Jeg har aldrig forstået det der med at tælle kalorier. Hvorfor skal man gøre det? Er det ikke det, man brænder i en træningscenter normalt? Jo, men der er forskellige måder at gøre det på. Men den måde, jeg gør det på, jeg kører med minicut minigain. Jeg kører ikke med lean gain. Minicut minigain. Jeg kører med minicut minigain. Jeg kører med minicut minigain. Det bliver mere og mere gangster shit. Nej, men grunden til at køre med minicut minigain, det er fordi, bro, når du er i gang med lad os sige, du har overvægt, så starter du med minicut. Så kører du en høj protein, low carb diæt i 4 til 6 uger. Alt afhængig af, hvordan din krop den reagerer. Når du så har kørt de der 4 til 6 uger, og din krop tørster efter at få flere kulhydrater, bro, ikke? Det vil sige, når du har kørt en høj protein, low carb i et vis periode, så laver jeg en form for reverse dieting. Så lægger jeg lidt mere kulhydrat på, sådan så dine muskler, det suger energien direkte til musklerne, og det ikke omdanner sig til fedt. Så derfor så kører jeg med minigain i en kortere periode. Sådan så, at lige meget hvad, så får man værktøjerne til hele tiden at leve, sådan så man kører det her minicut minigain. Men man gør det inden for nogle kategorier, hvor at der er stort udvalg af fødevarer, men du skal bare holde dig inden for kategorierne. Jamen, du spiser også godt. Jeg spiser stort set kun ribeye og grøntsager og frugt og bær og nødder, og det der. Og så en sjældent gang... Så er der ikke mere tilbage. nej, det er det. Men altså ærligt, jeg bruger måske 300-400 kroner hver tredje dag i halalslagteren. Det er sygt nok flex, men 300-400 kroner hver tredje dag i halalslagteren, bro. Jeg vil hellere på det, end at ødelægge sig selv. Altså, det er også det. Hellere få gode vaner, end at sidde og Du skal holde dig længe nu. Vi skal holde længe nu. Ja, men altså både træning, det er også en form for terapi i forhold til, at man bliver rolig, man får det godt både med sig selv og sådan nogle ting, men man skal gøre det for longevity, hvis du spørger mig. Man skal ikke gøre det, fordi jeg skal se stor ud en enkelt sommer, eller... Vi ser jo stå ud lige meget hvad. Det. Du ser bare ripped ud. Jo, bror man. Men det korte og lange er, at der er en opskrift, der kan holdes, og det er det, jeg har fået succes med, at folk... Der er flere og flere, der åbner øjnene for den måde, jeg gør det på, i forhold til mange andre online coaches. Og det er ikke for at svine folk til. Folk må mene om det, hvad de vil, men det er sandheden. Ja, det er what it is. Hvor de fortæller, at du kan bare spise hvad som helst. Du kan spise donut, du kan ryge cigaretter, du kan godt tage ud og drikke det. Det der drikker jeg aldrig forstået. Alkohol, det ødelægger jo ens rytme også, jo ikke? Lad os være helt ærlige. Dedikeret i sin træning. Alkohol ødelægger meget i sin krop, gør det? Ja, men altså, hvis der kommer en til mig, og lad mig være ærlig, bro, til at starte med, så kan man lige så godt være hardcore med sig selv. Ja. Man kan lige så godt lade være med at løbe om hjørner, og så sige, jeg kan godt lige være stiv en dag, jeg kan godt lige gøre det her. Hvis du er i gang med din træning, og du er i gang med at tabe dig, du skal tabe dig 20 kilo, jamen så skal du holde dig inden for rammerne. Du skal holde dig hardcore 100%. Med de ting. Fordi der er nogen, de kommer til mig, og så kommer de i gang med et forløb, og så spørger de,
må jeg godt drikke noget med sukker i? Sig til dem, drik noget med sukker i. Nej, vand eller dansk vand. Færdig. Og nu ved jeg godt, du sidder og drikker Red Bull. Men du er heller ikke i gang med et forløb lige nu. Overhovedet ikke. Men det korte er langt. Vi skal nok få dig i gang. Men jeg skal held og lykke. Ja, jeg ved, du er en travl mand, men vi skal nok få dig i gang. Jeg er en travl mand. Men det korte er langt, bro. Så nu, vi flækker den med træningen, bror mand, og der er folk, der måske har kendt en fra back in the days, fra da vi lavede musik og så videre, bro. Og det kan også godt være, at det kommer igen. Men lige nu, bro, online coaching, grunden til, at den kører godt, det er, fordi den måde, jeg gør det på, den er anderledes. Den måde, jeg gør det på, folk får motivationen med. Og folk føler ikke, de bliver løjet til. Hvor at, 100%. Og igen, jeg har også fået at vide, at mange af de forskellige online coaches, nogle af dem, det er bare... Prøv at jeg vil ikke engang begynde at sidde og svine. Jeg vil passe mit eget... Helst ikke svine folk til, de bliver lidt ked af det. Men du ved, man skal passe sig selv. Det jeg prøver at sige, er... Når jeg kigger... Jo, noget af det kan man godt sige, det er en joke. Selvfølgelig. Ja, 100%. Fordi, men igen, det er også, hvad for en type er man? Vil man bare gerne se stor ud en enkelt sommer, og bare være fuld på hormoner, og alligevel bare ødelægge sin krop? Eller tænker man longevity, og tænker man, hvordan får jeg værktøjerne til at forblive hakket? Hvordan får jeg værktøjerne til... Er det også nemmere at vedligeholde det, når man er egentlig blevet hakket? Jo lavere fedtprocent du har, jo mere forbrænder du på. Jamen, i forhold til... Så længe du har... Er det ikke noget, og jo højere muskelmasse du har, jo mere fedt forbrænder du ved, ikke? Og så får du også... Det der er i det, bro, du får... Når du kommer i gang hos mig, bror mand, der får du værktøjerne på den måde, at det er det store puslespil, der bliver lagt. Så det vil sige, uanset om det er kosttilskud, om det er diæten, om det er træningen, om det er træningsmåden, om det er repsene, om det er hvad for nogle vitaminer, om det er hvad for nogle... Helt ned til sidste detalje, men på en simplere måde, end hvad du er vant til, hvor du skal sidde dagen lang, som sagt, som om du er på vej til en konkurrence. Det kan gøre alle mennesker forvirret, det der. Her, du får værktøjerne, 100%. Så når du er færdig med et forløb, så behøver du aldrig at tage et forløb igen. Det er det, der er forskellen. Fordi mange af de her mennesker, der kommer til mig, bror mand... Og det er sådan engangsbetalinger, og du har det for livet. Du betaler en gang, og du får værktøjerne for livet. Det, jeg giver det til, det er nærmest gratis. Det er nærmest gratis, fordi folk, de laver den investering, ikke? Og de får den igen gange 100. Ja, i forhold til deres diæt, i forhold til deres energiniveau. Jeg har set folk, der laver det der fitnessprogrammer til folk. Lige pludselig i dagen før har det ikke engang råd til en togbillet. Et par dage efter, så er det kørt i Mercedes. Jeg kan kun sige sådan her. Hvis man er seriøs omkring sin træning, jeg behøver ikke at promovere det, jeg laver. Folk kan se på min story, hvad der foregår. Ja, 100%. Jeg behøver ikke at sidde og spille smart og se min podcast, men husk at se min podcast. Og husk, at den måde, træningen bliver lagt på, grunden til, at folk de bliver motiveret, det er, fordi de også ser, at jeg sætter eksemplet. Jeg sidder ikke bare, og så tager jeg nogle steroider og pumper mig selv op, og så tager jeg til Dubai, eller til... Nu skal man der er mange af de der... Wallah, nu skal du komme til Dubai. Ja, nu skal man forstå. Fordi nu skal jeg ikke sidde og hate, bro. Fordi selvfølgelig, Dubai, det er også et fedt sted, men det jeg prøver at sige er bare, så tager jeg en enkelt dag eller to, kun for at filme, mens jeg kun ser pumpet ud de par dage her. Men det jeg prøver at sige er, året rundt, der holder jeg mig hakket. Året rundt, der sætter jeg det eksempel, og det bliver gjort naturligt, uanset hvad folk vil mene eller ikke vil mene. Så kan jeg kun sige, jamen personligt, jeg har aldrig haft brug for at tage nogle PEDs, som man kalder det, og jeg har aldrig haft lyst til det. Forstår du, hvad jeg mener? Ja. Så igen, bro, hvorfor skulle man også det, hvis man kan have disciplinen og værktøjerne til at... Og plus, du holder længere. Når du stopper med at tage, som jeg siger, når du stopper med at tage et eller andet hormon, hvis du på de der ting, så bliver du jo mindre, end hvad du var før. Ja, men de spiser også en i længden. Ja, så... Og modeffekten er jo åbenbart aldrig, der er mere anderledes end hvad... Ja, lige præcis. Eksempel, jeg har nogle kammerater, der... Rest in peace, faktisk. De døde ikke så længe siden. Men de havde skudt deres... Sådan noget kokosolie. Eller fuck, det er for noget olie, de har skudt. Bro, jeg får også anklager på TikTok, hvor folk siger, du har taget olie, og jeg siger altid tak for komplimentet. At folk tror, jeg har taget det ene eller det andet, det betyder bare, at jeg ved, okay, min skulle stå og tage fucking... Hvem fanden vil gøre sådan noget mod sin krop, man? Jamen, jeg kan ikke forstå det. Jeg har det bare sådan, alle mennesker kan komme i form, hvis du kører den korrekte træning, hvis du kører den korrekte disciplin, den korrekte consistency. Bro. Altså, lad mig være ærlig, Adam. Det er mere, hvis jeg skal være helt lige ude af posen. Mange vil gerne være i din kropstilstand, det vil sige den måde, du er trænet og bygget op på. Men jeg forstår ikke folk, der tager den der lige rundt om hjørnet med nålene og fylder med olie. Og... Jamen igen, hvorfor? Bro, det er det samme. Hvorfor tager folk shofi? Hvorfor? Men sagen er bare, du ved, jeg har bare sådan...
det er fint nok, at du gør, hvad du gør, men ligefrem er skide roligt, når du ved, at du dør om 10 år. Men bror, det er mange af de mennesker, der gør den slags, bro, det er folk, som lever allerede på en måde, hvor de ikke tænker længere end måske et halvt år frem. Det er sådan nogle slags mennesker. Ikke engang for at dæse folk eller sige noget. Nej. De ved det, folk ved det også godt selv, når de bliver 10 år. Den slags mennesker, når de bliver 10 år ældre, så sidder de alle sammen og fortryder det. Ja. Det er ikke fordi, det er bare for at sige, hvad det er. Den slags mennesker, der gør det for at se, min arm skal se stor ud inden for en uge, eller hvad det er. Det er jo en fucking joke. Lav din... For det første, bro, lad os lige være... Hvis vi endelig skal tage den til det der, bro, man. Nu begynder jeg at komme lidt op og flyve. Hvis vi endelig skal tage den til det der, bro, ikke? Ja. Flippin' back in the 80's, bro, man. Ja. Vi snakker... jeg begynder at komme op og gøre, bro, man. Nej, men ved du hvorfor? Det er fordi, jeg er så passioneret omkring træning, bro, ikke? Hvis folk vidste... Folk, der kommer og jabber den også om de der fucking medicamenter, ikke? Hvis de vidste, hvor mange flippin' push-ups, der er blevet lavet, bror man, på flippin' betongulvet, år ud og år ind, bro. Forstår du? Hvor mange gange, der er blevet gået op og ned på en stol. Hvor mange gange, der er blevet lavet dumbbell curl med et pudebetrækker, et viskestykke og tomme vandflasker. Hvor mange gange... Det er rigtigt, gør du mode. Det der, fuck it, vi tager bare med flaskerne. Jeg fylder vand i. Nej, men ærligt. Det er, vi snakker år ud og år ind, uden fucking længerevarende pauser. Fra jeg var 12 år gammel, bro. Vi havde ikke børn, da vi kendte hinanden. Men du har altid trænet. Og du har altid givet den gas. Altid. Og derfor, fordi du disser mig så meget, så stopper med at træne med dig. Eller, kom nu, mand. Ja, jeg presser dig altid, bro. Ja, jeg er en travl mand. Det er min undskyldning. Ja, men jeg er en travl. Du skal nok komme i gang, bro. Men jeg ved, du har haft meget CC, så det igen... Nu har jeg også fået en kat. Altså, slå det. Det siger, der skal ikke regne med det der. Miauset, mand. Den er med mig alle vejen over. Der skal ikke regne med, det er fedt, det der. Ja, jeg hører, du skal prøve det. Men jeg kan ikke tåle kat, bro. Jeg forstår dig. Hverken kvinde eller katte, bro, man. Hey, goes the neighborhood. Men hvad hedder det, for at lige komme tilbage til det, ikke? Bro, jeg får lyst til at lave live nu, bro. Og køre på, G. Men jeg vil lige, hvis jeg begynder at lave live, så er det der, jeg kommer lidt op og køre, bro. Du har 3 kameraer på dig, eller du har 2. Men for at lige komme tilbage til det kortere eller langt. Kan jeg få mere belysning? Så hvis man gerne vil i form, hvis du kommer til mig, og du vil i form, så er der ikke noget med, at du vil i form. Eller, så kommer du i form. Jeg vil gerne i gang med forløb. Og jeg er heller ikke en af de der skal stå og... du ved, prøv at høre, det korte og lange, jeg har sat eksemplet. Brother, når det kommer til træning, bruger man på alt, jeg har sat eksemplet. Jeg bruger hver dag. Roligt, vi skal ikke tage på bordet. Hver dag. Det er det, folk glemmer, bro. I 20 år har jeg trænet. Og det er derfor, bruger man... Grunden til, at jeg bliver lidt op at køre over det her, bro, det er fordi folk, der er så mange mennesker på internettet nu til dags, bro, der sidder bag en skærm som en lille tastaturkriger. Og de mennesker, bro, ikke? Det er folk, der ikke engang har taget 5 armbøjninger, der begynder at sidde og spille træningseksperter. Det er folk, der ikke engang har taget en dumbbell. De spørger bare ChatGPT. Bro, lige meget hvad for nogle tider, vi er gået igennem. Om det har været fødselsdag, om det har været flippin' nytårsaften, om det har været flippin' anniversary, flippin' det ene, det andet, det tredje. Træning skal stadig flækkes, bror, mand. Om folk... Det sacrifice, jeg har lavet, om det har været forhold... Men jeg har lagt mærke til det med mennesker normalt. Ja. Når de siger eksempel, vi skal på lige træning i dag, så ryger den. Når de siger hvad? Så kommer de aldrig tilbage til rytmen igen. Hvem? Eksempel, når folk siger, vi skal på lige træning, fordi jeg har fødselsdag. Nå, jeg har sådan noget der. Jamen, det er det. Og så kan de ikke finde vejen tilbage igen. Jamen, det er det, jeg siger, at... Det er det, jeg siger, at bro, folk har altid undskyldninger. Ja. Og folk har altid det ene, det andet. Nej, du ved, jeg har selv undskyldninger. Og der, hvor at den måde, jeg gør det på, ikke, det er, når jeg vågner op og tænker, er det galt i dag, der gider jeg ikke at træne. I dag er jeg øm. I dag har jeg det. Mentalt er jeg træt. Ved du hvad? Når du vågner op, tænker du det? Så jeg tænker, at Koran er ikke givet op af sengen. Ved du hvad? Fuck det der tilbage på dinen. Jo mere... Ved du hvad mit princip er? Jo mere at jeg ikke gider, ikke? Jo mere kommer den der stemme, din lille hund. Hvad for noget, du gider ikke at tage over din træning? Hvad for noget, du gider ikke at tage over og flække din 500 armbøjninger? Hvad for noget, du gider ikke flække din harvest-træning færdig? Hvad for noget, bro? Jeg kommer så meget op at køre, ikke? At bro, jeg er nærmest ved at løbe ud af døren. Så flækker jeg 2 skub konvæk, bror mand. Jeg flækker det, der skal flækkes. Konvæk. og så er jeg på træning, bro. Og det er hver dag, og det er uden undtagelse. Men du er der også 2 til 3, nogle gange 4 gange om dagen. Jeg kan godt finde på at træne 4 gange om dagen.
Klokken 6 om morgenen, der løber jeg en halv time, og så træner jeg en muskelgruppe, og så kommer jeg igen nogle timer senere med elite-teamet, så har jeg dem på elite-teamet, så træner jeg dem, og så når jeg er færdig med at træne dem på elite-teamet, så træner jeg selv igen 1,5 time. Det er 3 timers træning, og så træner jeg min habits-træning om aftenen. Nu skal du høre noget sjovt. Ladies and gentlemen, du skal høre det. Jeg har en kammerat, der har set dig ude i Hafniahallen, hvor du træner. Fuck det der Hafniahallen. Nej, nu skal du høre. Bror, fuck det der Hafniahallen. Manden, han siger til mig, bror, jeg kommer her med min klasse. Han er træner her. Jeg kommer med midterklassen, det er 7. klasserne efterfølgende, for at spille fodbold. Kigger op, Adam træner der. Så kommer han selv om aftenen for at træne. Kigger, Adam træner her. Så siger han, bror, har han ikke været i et hjem eller noget andet? Træner han bare derudad? Så bror, han træner bare. Nå, men lad mig være ærlig. Hafniahallen, det var det første sted, jeg fandt efter den sommer, hvor jeg var begyndt at lave meget TikTok. Der trænede jeg meget udenfor, og i Hafniahallen, ikke? Ja. Og så var jeg et år i Hafniahallen, og så lige pludselig ud af det blå. Bror, mand. Det er sædvanligt. De begyndte at blive smålige. I Flippin' Hafniahallen. Først var det Pure Gym. Jeg kan godt call out names, når det kommer til det der. Pure Gym. Jeg sværger på alt. Drop some names. På alt dem hate. Pure Gym for mig er det et dårligt sted at træne. For mig er det et dårligt sted at træne. Pure Gym er ikke det værd. Jeg vil aldrig på alt. Pure Gym. Det er det værste 347, jeg nogensinde har betalt mit liv. Fuck det der. Og ved du hvad det værste er, bror, man? På alt, jeg kunne godt lide Pure Gym før, ikke? Indtil der begyndte at komme en eller anden blondine hen til mig og fortælle mig, at jeg ikke må træne i træningscenteret. Men okay, jeg skal ikke holde en propagandasnak. Men, det skal du ikke. Men det korte og lange er, fuck Pure Gym. In the face. Og jeg blev smidt ud af Pure Gym for en grund, som... Lad os være helt ærlige, fordi folk på internettet, noget vi ikke skal glemme med den her podcast, vi er os selv, og vi er ærlige, men jeg ved, hvordan folk de er, når man sidder på en podcast. De dømmer ud fra den 1,5 time, eller det 10 minutters segment, eller de 5 sekunders. Selv når man er på live, om det er TikTok eller Instagram. Lad mig være ærlig. På 10 sekunder, der har folk dømt dig. Så lad os lige huske, vi siger det som det er. Den her Pure Gym, vi har passet alle regler. Vi har passet alting. Det ligger, beviset ligger på nettet. Det vil sige, hende der centerlederen, hun burde ikke være i servicefaget. Og den slags mennesker er der mange omkring i samfundet, som ikke burde være i servicefag. Hvis man har et træningscenter, man er pæn og høflig, man respekterer folk, og folk respekterer en tilbage. Men folk på internettet vil altid gerne have tingene til at handle om nogle helt andre ting. Men fuck det, bro. Og fuck folk på internettet, hvis de vil have ondt i røven, lad dem have ondt i røven. Det er også derfor, at min træning snakker til det segment af befolkningen, der kan relatere til de ting, jeg siger, til den motivation, jeg giver. Og der er ikke så meget der. Det eksempel, jeg sætter med træning på alt, der ikke er nogen i Flippin' Danmark, der kan fuck med det eksempel, jeg sætter. Når det kommer til naturlig træning, flex sin træning dagligt på det niveau, jeg gør, bro. På elite-niveau, på den måde, bror man. Hvordan jeg har flækket den i overvis, uden at... Bror man, det kan ikke... Der gik lige rapper i ham. First off, beep. Ja, men ærligt snak. Det er gået virkelig hårdt til den der convict. Oh shit. Remove the chains. Men jeg er glad for at afsløre, at vi er kommet i gang nu med podcasten, og det her, det vil fortsætte hver måned. Vi overtager the podcast game. Ved du, hvad der kommer til at ske? Enten går den viral, eller bliver jo bare total memes. Jeg tror, jeg er den første, der er med i sådan noget her, der bare ikke kan sidde stille. Totalt dampbarende. Jeg skulle have taget håndvægten, men nu ved jeg til næste gang, håndvægten skal tages med, så jeg kan få et pump. Vi kan tage en helt træningscenter med, hvis du vil have jeg skulle have taget håndvægten med, så jeg kan få et pump herovre, men fuck det gør næste gang. Men det korte og lange er, at vi kommer consistent til at flække podcast nu, og det var det, jeg vil afsløre til folk. Udover det, bro, så har jeg noget andet på menuen. Nu kan folk se, okay, han mente det seriøst med det her. Det andet, jeg har på menuen, tror jeg, folk de kommer til. Og det er ikke det der, vent du se. Nu sker der bare nogle ting i forhold til det, vi er i gang med. Og det, vi er i gang med, det er at få så mange mennesker som muligt i form. Og få dem, lad os være ærlige, jo. Jeg kan godt sidde og lave griner på TikTok og på podcast og sådan noget. Men det der missionen, bro, det er at få så mange mennesker et positivt sted hen. Hvor jeg har fået folk i gang og i form, som sidder hver dag og uden at jeg er misbrugsvejleder eller et eller andet. Men for den erfaring, jeg selv har jeg fået folk fra, at de sidder og fucking drikker sig stive og tager fucking streger hver dag, til at de er fuldt hakket, fuldt mentalt klar. Deres firma kører igen, deres liv kører igen, deres forhold kører igen. Der er et eller andet med det med træning, der gør en mere motiveret, fordi så har du en grund til at stå op om morgenen og tage et koldt bad og gå til træning og tage et bad igen.
at tage på arbejde. Ja, men det er ikke så meget det med... Men det gør os en mere glad. Det giver dig naturligt de samme ting i hjernen, som et hver form for medicament, eller... Jamen, du ved, jeg plejer at tage det negative ned til træningscenteret, og så bare høre musikken, og så bare... Ja, man har det altid bedre, når man har trænet. Så pumper man negativiteten ud. Ja, man har det altid... Og så er man bare lettet. Man har det altid 100 gange bedre, når man har trænet, jo. Du kan bare ikke sidde stille. Det der pre-workout. Oh shit. Jamen, det der pre-workout, det er ikke for sjovt, bror, men det korte og lange er, man har... Hvis kan bare lade os tage lige 500 arbejde her. Nej, bro. Men det korte og lange er, man har det altid bedre, når man har flækket sin træning. Det kan jeg forestille mig, og det ved jeg også godt for mig selv. Men det jeg vil sige er, at den her podcast, bror, mand, den kommer til at selvfølgelig handle om træning, der kommer til at komme nogle historier, folk kommer til at lære os at kende, og vi kommer til at have en ny gæst fra hvert nye episode. Nu er det lige meget dig. Du kommer til at være med i de fleste af episoderne, som sagt. Du er min bror for mig. Jeg er altid med. Men vi kommer til at have en gæst. Vi kommer til at have nogle gæster. Lad os nu se, hvordan det var ledes. Jeg har nogle forskellige mennesker på menuen, bro. Hvis man er interesseret i at blive gæst, det kan vi altid snakke om på et senere tidspunkt. Ja, selvfølgelig. Men lige nu... Det kan jo være hvem som helst. Vi kan også have flere gæster med. Nej, men lige nu, der har vi de mennesker, vi har selvfølgelig. Men det er, hvad det er, bror, mand. Jamen, du ved, ekstra eksempel, ekstra intern. Det vil sige, at hvis der er nogen, der virkelig gerne vil gerne med dig til en podcast. Ja. Jeg tænker, mens vi laver podcasten, jeg tænker, lad os lige tage nogle spørgsmål fra folk. Det kan vi da gøre. Lad os lige tage nogle spørgsmål fra folk. Har du ikke den der telefonholder et eller andet sted? Ja, den er her. Så ja, men det korte og lange, bro, vi bliver ved med flægten. Og som sagt, vi tager nogle spørgsmål på live, hvis folk har nogle. Nogle gange, der kommer også bare fuld skabsætters på, bro. Men ja, det korte og lange, bror, mand. Vi bliver ved med flægttræningen, og det er derfor, at... Ja, det er din ting, men eksempel, hvis du kan uddybe den der 100 dages challenge. 100 dages challenge. Jamen, 100 dages challenge, bro. På de 100 dage, man kommer i gang, der får du som sagt alle de forskellige værktøjer til at komme på toppen med din træning, til at komme på top level, til at blive fuldstændig hakket, bro. Okay. Altså, der kommer ikke til at... Hvis først du går i gang med 100 dages challenge, det svarer til cirka 3 måneders forløb. Ja. Og på de 3 måneder, bro, om så du har 10 kilos overvægt, 20 kilos overvægt, så kan du blive fuldstændig hakket. Komme i fuldstændig topform. Og hvis folk har nogle spørgsmål her, jeg sidder på podcasten nu. Hvis I har nogle spørgsmål på TikTok Live nu, så er I velkommen til at spørge. Så kommer I med i afsnittet også, når det kommer ud. Og nu kan jeg afsløre til nogle af jer, der kigger med på live, at brother, vi flækker den her podcast her. Og ja, vi kommer til at have nye gæster hver måned på podcasten, bror mand. Så det er stabilt nok. Kommer det på YouTube? Ja, det kommer på YouTube, brother. Det kommer på YouTube, det kommer på TikTok. Det kommer på alle de forskellige platforme. Livene begynder at blive flyvende, bro. Jeg begynder at komme op og køre i lavet. Jeg begynder at komme op og køre i lavet. Det er bil, det er flippet typer. Jeg skal ikke, jeg er jo tage sammen. Lad være med at se en cowboy hashtag, man går tage sammen, ikke få mig op og køre her i podcasten. For alt ikke få mig op og køre i podcasten. Podcasten er... Han er ved at spørge mig nogle seriøse spørgsmål. Lad være med at få mig op og køre i podcasten. For ham, lad mig sende ham cowboy hat. Lige pludselig begynder at vide. Stabil, flippet type. Lad mig det flyve. Nå, men jeg skal ikke komme i live mode. Stabil, flippet typer. Nej, vi ligger der. Manden ligger flippet typer. Stabil, flippet typer, bro. Hvor er manden flyve det? Siden du starter på det der, kan... Stabil, flippet typer. Jeg er blevet ringet op. Af alle. Ja, det var sådan, det startede. Så bror... Så hvad sker der, Tine? Ja, bilen flippende typer. Vent lige, bro. Vent lige 2 sekunder. Er sætte flyvende. Nej, vi ligger ned. Er sætte flyvende. Hvis der er bilen flippende typer. Selv på podcasten går der mok på live. Altså, ikke for mig for meget at køre i larmen, bro. Man kan ikke engang mute ham. Er sætte flippende flyvende. Okay, man kan ikke engang mute ham. Er sætte flippende flyvende, bro. Er sætte flippende flyvende. Fuck er det, man. Er sætte flippende flyvende i larmen. Okay, hurtigt spørgsmål. Fuck er flippende flyvende. Hvad for noget? Hvad er der flippen flyvende? Det er bare folk, der flipper flyvende i larven, bro. De kommer ind og lægger skulderklap højre og venstre, bror, man. Markus er flippen flyvende. Jeg er flippen flyvende. Forestil, jeg lavede griselyd lige før. Nå, men... Den var god nok. Hallo, den er helt galt, den her podcast. Prøv at høre. Det korte og lange er. Prøv at se ham, der Sigurd. Prøv at se Sigurd. Enten går det viral, eller bliver vi totalt gode memes. Der er ikke noget der. Sigurd, han har et spørgsmål. Lad os høre. Sigurd, han spørger, det klassiske spørgsmål. Tager du hormoner, tager du støveder? Lad os bare kalde det, fordi YouTube og TikTok, så man skal passe på, hvad man siger så. Tager du PD's? Dampi Dahlgaard flippen flyvende. Tager du PD's, ja? Tager du PD's? Nej, men så forklar ham. Eller hvem er du der? Så sidder der en keyboard warrior.
Wow. Okay, her. Tager du stedet ud og spørger han, ikke? Vi må heller ikke reklamere for de her. Så, nej. Ikke reklamere for meget. Vi lægger lige sådan, så de kan bare se så der han spørger mig, tager du stedet ud? Det klassiske spørgsmål. Kom, og det er tit sådan en Stikkelsberg-type med spaghetti-arm. En, der ikke engang har taget 10 armbøjninger, som kommer ind og spørger, om man tager et medicament, når jeg igen har holdt den samme motivation talk, hvad end det har været på TikTok Live, hvad end det har været på... lige meget hvor det har været henne, så har jeg holdt den samme flippin' motivation talk igen og igen og fortalt folk, 20 års consistency med træningen, bror mand. Personligt vil jeg ikke risikere et nyresvigt, et leversvigt, ikke at kunne reproducere mig selv, et hårtab, at ens mandlige kønshormon går ned til under, hvad en kvinde siger. Han burde være en reklame for en eller anden medicinvirksomhed. Og det værste er, det er ikke fordi, jeg har lyst til at lyde, som om jeg arbejder for Antidoping Danmark. Velkommen til Nomaco. Jeg gider ikke at miste mine nøjer. Jamen ærligt, bro. Det er ikke fordi, jeg skal lyde, som om jeg arbejder for Antidoping Danmark, jo. Forstår du, hvad jeg mener? Det lyder bare sådan. Du maler bare bagen. Ja, det er jo, hvad snakker du om? CIA mod det. Ja, men hør. Det er jo ikke fordi, jeg skal lyde, som om jeg arbejder for Antidoping Danmark. Ligesom nu, når der er en, der kommer og spørger, er du på steroider? Det er jo et kæmpe kompliment til, at jeg holder mig i så god form, som jeg gør. Til, at jeg holder mig ripped året rundt. Jamen, det er det. Til, at jeg får folk i form på samme måde. Det er jo derfor grunden til, at jeg overhovedet har skabshaters, også folk på TikTok, som har ondt i hjertet, det er fordi, at det rent faktisk virker, det at gøre. Det er fordi, folk rent faktisk kommer i form for den opskrift, der ligger til folk. Ja. Så du ved, it is what it is. Men folk, I må gerne spørge spørgsmål, så kommer I med i podcasten, hvis det er. Hvad hjælper det at være... Hvad hjælper det? Se, igen en skabshater. Hvad hjælper det at være ripped, hvis ens hoved er tomt? Jamen, det kan du spørge dig selv om. Fordi den eneste, der har et tomt hoved, som ikke har intelligens, det er dig, Stian Iversen. Prøv at høre det der navn, bror. Lad os sige, hvad er... Prøv at høre det der navn, bror. Stian Iversen. Da vi gik i HF sammen, det gik ud med 9,5 i snit. Bro. Hvad tror du, folk vi bare dumme? Folk ved ikke engang, at vi har fuldført, jeg ved ikke, hvor mange forskellige hvor mange diplomas vi har. Om det har været flippen. Bro, mens jeg sad i flippen Harvis, har jeg flippen taget min uddannelse, bro. Ja, det ved jeg. Lad os lige lade det der ligge, bror, man. Lad os lige holde den til coaching. Vi holder den til det. Det korte og lange er, bro. Folk de er også på live nu, som altid, bro. Folk er flyvende i Lærven, bro. Har folk nogle normale spørgsmål ud over... Folk er flyvende i Lærven. Er du på steder? Hvad? What up? Er der ikke andre spørgsmål? Det er det, der er sørgeligt, ikke? Det er folk, de er sådan... Er du på steroider? I stedet for at spørge, hvad for en træningsplan har du? Hvor mange gange om... Jørgen er flippen flyvende, Mikkeline er flippen flyvende, Mikkeline er flippen flyvende. Altså, folk de sender skulderklap højre og venstre, bror, man bliver nødt til at komme lidt op og køre. Nå, men det korte og lange er, bro. Ja, jeg hører. Hvad skal jeg sige? Det korte og lange. Nu skal du høre det korte og lange. Ja, det kan ikke være kort, og det kan ikke være langt, men nu skal du høre. Hvad fuck var det, jeg var i gang med at sige? Nej, ikke fucking idé, G. Det er en eller anden flippen flyvende, eller anden skulderklap. G, læg den på den der tjengeslag. Det er for sjovt, at vi har lagt den her. Lad os også lave Instagram live også. Shit. Mand har flere telefoner. Ja, I got 2 phones. One for the Instagram live, one for the TikTok live. Bro, det er faktisk ikke lige Kevin Gacy. Det kan godt være, at vi er kommet i... Bro, der var nogen, der gættede på, jeg fucking... Nu er det ikke for at flatte mig selv, ikke? Men folk, jeg spurgte, hvor gammel tror jeg er, ikke? Jeg ved ikke, om det er et udtryk for, at de synes, man er retarderet, men... Fucking nogen, de gætter på, at man er i 20'erne, bro. Er det, bro, man? Det er fordi, du holder dig godt. De siger til mig, at du er snart 40, så det er... Snart, jeg føler snart... Snart må du gerne begrave mig. Jeg føler snart 60, bror, man. Ved du, hvad der sjoveste, der skete her forleden? Nej. Ja, jeg blev lige parkeret bilen. Jeg er lige kommet det er jo dig, din lille flipping skabshater. Hvem er du, dig, Yusuf? Nej, vent. Flip min... Du skal ikke have negativitet på her. Det er også jeg har ikke tid til det her. Hør her, jeg parkerede bilen, så mødte jeg den lokale pusher. Du ved, standard. Så siger han til mig, hvad sker der, bror? Så kom min søn, så siger han til mig, hej far. Så kigger han sammen på mig og siger, er det din søn? Og han er jo blevet stor, jo. Så jeg siger, ja, bror, vi er blevet fucking gamle, mand. Ja. Så siger han til mig, hvor gammel er du? 40? Ja. Ja, det er så smadret. Ja, det forstår jeg godt. Men heldigvis. Vi er i 30'erne, bror. Vi holder os i 37. Man holder sig frisk. Magnus er flippen flyvende. Tak til alle, der støtter. I kommer med i det her afsnit af podcasten. Det korte og lange er, vi er i gang med podcast episode 1 nu. Vi kommer til at have nye gæster hver måned.
Gains Army podcast, episode 1. Let's flipping get it. Jeg sværger, du burde have et job for fucking TV3 eller et eller andet. Bro, jeg vil aldrig nogensinde arbejde for en statslig tv-kanal. Aldrig nogensinde. TV3 statslig? Hvad? TV3 Nej, det findes noget. er det ikke virkelig? Jeg vil aldrig arbejde for statslig. Nu har jeg hørt det. Det lyder som om, jeg ikke vil arbejde for... Du vil bare ikke arbejde. Det er sjovt. Prøv at høre, det er prøv at sige til dig, bror, man, ikke? Grunden til, at jeg bliver sådan der, ikke? Det er fordi, du ved, man har jo været i musikbranchen før i tiden, ikke? Ja. Og igen, nu er mit katalog på vej op igen. Og jeg vil ikke begynde at gå for meget ind i historier om musikken. Men jeg kan i hvert fald fortælle så meget, at min musik har været nede et godt stykke tid. Men kolde tider ligger der stadig. Min klassiker kolde tider, Danmarks Svar, NWA, i Danmarks Svar. Og det var min sande følelse for The 5-0. Det var jo det. The motherfucker police dengang. Det var dengang, bro. Men selv politiet har efterfølgende stoppet mig, bror, mand. Nu skal jeg gå for meget i musikbranchen. Nej, det er sjovt. Nej, den skal folk høre. Vi blev stoppet en dag, mig af. Konrad Flippen flyven. Vi blev stoppet, mig af Adam en dag. Så siger politibetjenten, er det dig, der er Adam? Så er det Adam, ja. Vi hørte din kolde tider i politiskolen. Ja, totalt sygt, de har spillet. Men lad os ikke snakke for meget om det, bror, mand. De bliver ved med at høre den. men det korte og lange er, noget af min musik ligger stadig på Spotify. Og jeg har som sagt et eller andet 30-40 millioner streams, eller et eller andet fordelt på 3 forskellige Spotify-kanaler. Det har jeg så ikke lige pt. Det korte og lange er, at mit katalog har været nede, og det har det, fordi det leder tilbage til et vist sted. Man skal passe på med at sige det her på sociale medier. Men det leder tilbage. Det korte og lange er, bro, det her med gatekeeping og sådan noget i det her, det er noget, der foregår. Og så kan man spørge sig selv, skulle man sælge sin sjæl i overført forstand, at du giver dine rettigheder til en person, som fortæller dig, hvem skal du lave features med, hvem skal du sådan, eller skal man holde den is, og så sige, fint nok, vi lægger det til side, til tiden er inde, og så kan man altid pick it up igen, når kataloget har ligget og streamet i en vis årrække. Og man har lavet klassikere. Du kan se, folk reposter tingene, folk husker mig stadig fra det her. Altså, vi kan godt sige sådan, at vores distributor var... Nej, pas på, ikke sige det. Var den samme som Little hvad var den hed? Lucifer? Hvad hed ham der amerikanske rapper? Lad være med at snakke for meget, bro. Vi havde den samme distributionsmand. Lad være med at snakke for meget. men vi havde den samme, og det var her grineren. Jeg har squattet for meget i går, bro. Jeg er ved at blive gamle, bro. Men grunden til, at jeg har fået så meget passion for det her træning, ikke? Det er også fordi, bro, igen, jeg har selv tabt mig de her 24 kilo. Jeg har fundet ud af, at det rent faktisk er muligt at leve være den bedste version af dig selv, ved at køre det korrekte blueprint, ved at køre den korrekte opskrift. Hvis folk har nogle spørgsmål på TikTok, I er velkommen til at spørge os. Vi er i gang med podcast episode 1, og vi kommer til at have en ny gæst hver måned. Som sagt, vi har min bror her. Vi er i gang med podcasten. Så ja, hvis folk jeg tror, det var bedre, hvis du tog den på den her side, så kameraen også skulle følge med. Nej, det er lige meget. Det er fint nok, bro. Jeg læser, hvad der står. Folk siger, lave en ny sang. Respekt, bror. Men det korte og lange er, brother. Det bliver hverken for kort eller hverken for langt. Fuck det, lad os høre. Igen, jeg synes, det er fedt, at vi er kommet i gang med den her episode 1 her. Og vi skulle starte et eller andet sted for. Ja, bror. Og hvad hedder det? Og det, jeg siger til dig, enten går vi viral, eller bliver vi totalt gode memes. Ja, men altså, det her med at gå viral, bro, det sker, når du laver noget godt content. Og det her... Bror, hør. Hvor godt kan det mere være? Vi er lige ude, vi er os selv, vi spiller ikke en eller anden, og vi snakker om det, vi har lyst til at snakke om. Ja, selvfølgelig. Men jeg er også sådan set også fuldstændig ligeglad med, om folk de har det på den ene, den anden eller den tredje måde. For faktum det er, kommer det til træningen, bro? Kommer det til at holde den flippen på højeste level med at få sig selv i form? Og nu er det ikke... Men hold den disciplin, det kræver, uden at du behøver at fucking stresse dig selv, men at du året rundt holder dig hakket på højeste level, og at du rent faktisk kan få hjælpen til at blive holdt i hånden til det. Bro, så er det Adam Gains. Det er 100-dages challenge. Det er det, vi er i gang med. Så, bror, der er ikke så meget der, bro. Hvis man er så heldig at få muligheden for at komme i gang med et forløb, bro, så skal man flippe en tak sig selv for den investering for resten af livet. Fordi det gør, at man i stedet for at rende rundt tyndfed eller fedladen, får de principper, så du kan holde dig fuldstændig hakket, bro. Så, altså, jeg kan kun sige, bror, det er fucking fedt, at vi kommer ud til et bredere segment, og jamen, de her episoder, det kommer som sagt til at handle både om træningen, det kommer til at handle om lidt om musikken, en lille smule. Om hvordan vi er, hvem vi er, hvad vi står for. Lige præcis. Men det vigtigste er, at
At det ikke er hverken for kort eller langt. Der var lige. Men hey, så hvis der er en ny inden for det her, man hører her. Igen, en der burde være en der var engang, kan du huske de der telefongangsters? Nej, vi lader det ikke. De blev til mikrofongangsters, nu er de alle sammen blevet TikTok-gangsters. Ja, men lad bare det der ligge. Altså, lad det være, forstår du? Men det korte er langt. Bror, mand. Ja. Sådan som jeg vil sige til dig, ikke? Når først folk de får øjnene op for den måde, det bliver gjort på, så forstår folk, hvad det er, jeg mener med træningen. Fordi igen, der kommer til at komme nyt content, også med træningsvideoerne, hvor folk kan se, hvad der foregår på storyen. Folk kan se, okay, det kan godt være, at folk tænker, jamen, er det normalt det her? Nej, det er da ikke normalt at træne 2 til 3 timer dagligt, 365 dage om året, uanset hvad der foregår. Men det er det, hvad du går op i. Det er det, jeg går op i. Og jeg har det sådan, går man op i sine ting, så skal eksemplet sættes 110%. Ja. Eksemplet skal sættes 110%. Jeg går heller ikke ud af døren uden at give katten mad. Nej, lige præcis. Så eksemplet... Kort og lang. Eksemplet bliver sat. Og det er derfor, jeg siger på, man, så længe man sætter eksemplet selv på højeste niveau, jamen så har man ret til at snakke, bror. Selvfølgelig. Men sidder man bare derhjemme på sin flipping sofa, bro, prøver ikke engang at tage 10 armbøjninger, eller sidder på TikTok som en eller anden flipping, fortæl dem, du ved det, min bror, stabile flipping yngre, bror, man. Men sidder man bare på sin sofa, som en eller anden flipping Adam, og hverken har flækket en halv habits-træning, ikke engang har flækket sin... ikke engang sin flipping pure gym-træning har man flækket. Her, der er mange, der faktisk bare betaler abonnementen. Og tager til træning 3 gange om året. Det er fucking langt ud. Jeg svær. Ja, men det korte er langt er, bro. Folk, som sidder og fortæller en, du kan ikke svinge med ryggen, når du løfter 40 kilos dumbbell, for eksempel. Svinge med ryggen? Ja, det der, hvor du lige gør sådan her en lille smule, fordi du laver 40 kilos dumbbell, for eksempel. Så kommer der en eller anden formekspert, når du så går ind og kigger på hans profil, bro. Han ligner en, der ikke engang kan tage en halv pull-up. Han ligner en, der ikke engang kan tage en halv pull-up, bro. Tak skal du have, bror. Tak skal du have, bror. Det vil sige, når du tager og svinger, nej, så løfter den op. Er det, nu skal du ikke også begynde at lyde som en... Nej, eller så... Jeg ved ikke, fuck det. Du skal ikke... Folk siger, du må ikke stå og svinge lidt med ryggen, når du træner. Nå, okay. Hvorfor? Jamen, bro, det er fordi, der er nogle af de der... Er det ikke dem, der primære vakuum 40 kilo med sko på, der siger det der? Bror, det er sådan nogle mennesker, som... Selvfølgelig kan man godt have det der mind-muscle connection. Ja, til en vis grad, men det skal også være tungt jo. Ja. Men jeg kører specifikt, jeg kører selv, så er jeg ligeglad med, hvad folk siger. Når det kommer til muskelopbygning under minigain den første periode, 8-12 rep. 1 opvarmningssæt på dig, 8-12 rep. Ja. Når du er kommet ind i rutinen med cardioen, en halv times cardio daglig, der er visse principper, der bare skal køres. Den er cardio-action. Griner, bror, mand. Ja, du vil ønske, det er det. Den der, det var en skabshater-kommentar, og du ville ønske, at det var derfra. Men igen, der sidder mange mennesker, psykisk syge mennesker, som desværre har adgang til sociale medier. Og så kan folk jo mene, hvad de vil. Det korte og lange er, faktum er, der er flere 100 mennesker, som har kommet succesfuldt igennem 100-dages challenge de sidste 2 år. Så folk kan sige, hvad de vil. Podcasten er i gang. Folk bliver ved med at tjekke min live ud. Folk bliver ved med at tjekke mit content ud. Så kan man jo mene om det, hvad man vil. Man kan være en skabshater, eller også kan man tage sig sammen og komme i form. Man kan tage sig sammen og tage det gode eksempel og flexe sin diæt. Holde sin træning. Så ja, der er masser af skabshaters, bro. Faktisk, det kunne være godt for mig, mand. Jeg er jo sukkersyg. Jeg er alle mulige pæs, mand. Ja, bror, men du skal også i gang. Du skal også i gang med 100-dages challenge. Jeg skal bare lige... Ja, men der er ikke noget bare lige, bro. Jeg gider ikke engang at høre det der, bror, mand. Fra i morgen, du går i gang med 100-dages challenge. Hvad for noget, du kan ikke? Man har altid 1 time. Nu, det er meget det der med undskyldninger, jeg også har lavet på mit content. Man har altid 1 time til at træne, bro. Hvordan kan du ikke have 1 time til at... Jeg har ikke 1 time til at træne. Men du kan holde diæten. Men jeg holder diæten. Nej, det gør du ikke. Jeg spiser ikke noget sukker. Du har lige siddet og drukket en Red Bull med sukker. Men jeg spiser ikke noget med sukker, udover kun at drikke. Og jeg har 1 Red Bull om dagen, og det første gang, jeg har fået en Monster... Ja, okay. Så du holder den nogenlunde? Jeg holder den sådan, så du ved, det Red Bullen, jeg kan ikke undgå den ud i smøg. Prøv at se. Tesla, oliearm. Tak for komplimentet. Tesla. Igen har vi en eller anden, der hedder Tesla på TikTok. Igen har vi en eller anden flippin' skabshater, bro. Jeg ved ikke, hvor gammel er du dig, der siger det der med oliearmene? Igen et kæmpe kompliment til min træning. 21 års natty. Skal jeg også begynde at flexe, eller hvad, bro? Skal jeg også begynde at tage min trøje af nu og få et pump op og køre, eller hvad, bro? Folk er helt vi har ikke vanille ice cream. Vi har lige en halv time tilbage af den her podcast. Folk skal ikke begynde at få mig for meget op at flyve lige nu.
Ja, men næste gang så går du flex også, jo. Jeg begynder at flex. Næste gang så tager jeg håndvægten op og får en lille pump op og kører, bro. I dag der er det en lille start-episode. Central King. Du burde lave sådan noget... Igen en skabsætter. Central King. Syntol King. Tak for komplimentet. Jeg kan kun gentage mig selv og sige, at folk tror, at jeg vil proppe et fremmedlegeme ind i mit korpus for at fremprovokere en falsk reaktion, når jeg har en disciplineret tilstand, som har været vedvarende igennem 21 somre, uden at flippe holde en bitch-nækker-pausedag. Og blive ved med at flække min hypertræning dagligt, at folk kommer og japper og snakker om flippen olie, bro. Folk snakker om... Jeg ved ikke engang, hvad jeg skal sige, bror, mand. Bitch, nigga, fridag. Nå, men ærligt, bro. Det er så sølle, bror, mand. Ikke? Det er så sølle. Afrikanske gener, stabil flipping cheap, mand. Man niggas udenfor, ikke? De bliver i hvert fald ked af det, når jeg bruger det der ord. Men hey, I got the end card. We gotta let the audience decide that. Don't say it on TikTok. Don't say it on TikTok. Man må ikke sige det på TikTok, det der. Nå, der er der på TikTok. Det er ikke mig. Jeg glemte, jeg var på TikTok også. Det er fordi vi... Men, hvor kom den der? Jeg håber, jeg blev lukket ud. Jeg har ikke sagt det der. Over. Nå, okay. Men det korte og langt. Jeg må heller ikke ryge her, mand. Du ryger ikke, jo. Nej, på ingen måde. Det eneste, jeg ryger, det er tror jeg, men alt andet ryger. Men her. Så du har 100 dages challenge, og du har... Hvad mere? Ja, jeg har det forløb, der hedder 100 dages challenge. Og 100 dages challenge, det er for eksempel, hvis man kommer... Men du går ned og træner med de der folk i 100 dage? Eller træner nej. Til at starte med... Det kalder vi en drop. Microphone drop. Nej, til at starte med, bror, der kører man online-forløbet. Og online-delen af det er 100 dages challenge. Og 100 dages challenge, det svarer til et 3 måneders forløb, hvor jeg har smidt noget rabat på. Man kan nå det, hvis man er heldig. Hvis man har set den her podcast, så skriver man bare podcast. Man laver DM-hakket, og så får du yderligere rabat, hvis du skriver DM podcast. Så DM hakket til Adam Gaines _fitness på Instagram eller Snapchat. Det er mig, Adam. Der laver du DM hakket. Og hvis du har set podcasten DM podcast, og jeg kører med halv pris til alle, der har set podcasten, halv pris og intet oprettelsesgebyr. Det er det samme tilbud, jeg har kørt her i januar. Så hvis du gerne vil have muligheden for at stå fuldstændig hakket, en online coach, der rent faktisk dedikerer sig til, at du får en vanvittig progress, folk kan gå ind og se den transformation, der selv har lavet, bror mand, jamen... Jeg har det sådan med at se tv. Jamen altså... Ja, nu skal du høre. Jamen bror mand, jeg er så passioneret omkring det, fordi bro... Du maler bare den der green screen om bag, jamen, bror... så det står helt på. Jamen bror mand, der er ikke noget federe, end når der kommer en til dig, som føler sig helt slasket, og som ikke tror, det er muligt at få en sixpack. Der ikke tror, det er muligt at komme i form, uden et eller andet klamt medicament. Ja, som... hvis du giver den gas, alt muligt. Hvis du passer din diæt, alt er muligt. Ja, lige præcis. Hvis man passer sin diæt, så er det 100% muligt at komme i form. Hvis man passer sin træning, så er det 100% muligt at komme i form. Hvis man holder sig inden for rammerne, hvis man holder principperne, så kan man være i fysisk topform året rundt, uden problemer. What? Hvem er det, der spørger efter mig? Jamen, der er forskellige mennesker, vi får lidt spørgsmål fra publikum og så videre, men... Giv mig lige den der. Lad os se, hvad de siger. Nej, det er lige meget, bro. Fuck folk. Jeg lader den bare stå der. Fuck folk, ja. Okay. Nej, altså, der er masser af gode mennesker på TikTok, men der er med. Lad os være helt ærlige. TikTok, ikke? Det er ikke, hvad det har været, bror, man. TikTok, det er et meget fedt sted. Der er masser af gode mennesker, men der er med også mange mennesker, som sidder på psykiatrisk afdeling. Bror, jeg har ikke engang tid til det, mand. Nej, men bror, det. Ja, ved du hvad? Jeg begyndte at få spat af det. Altså, det eneste, jeg kommer til at se i TikTok, det er de der kortfilm. Har du set de der kinesere, der lige pludselig... Jo. Jeg ved, hvad du mener. Jeg har fået en cat, G. Jeg har ikke tid til han. Jeg ved, hvad du mener, bror. Jeg svær. Men for lige at komme tilbage til det der med træningen, så kan jeg kun sige, at... Det går der langt. Nej. Jeg kan kun sige sådan her, ikke? Ja, kom nu og sige det. nej, bare spørg. Jeg har ikke glemt til, hvad jeg skulle spørge, men tilbage til træning. Men ja, det korte lange er, bro. Jeg synes, det er fedt. Vi er kommet i gang med episode 1 af den her podcast. Og ja, der kommer til at være mange forskellige emner. Vi kommer til at have mange sjove gæster. Folk, de bliver måske overrasket over de mennesker, jeg kender. De mennesker, jeg har kender igennem mit liv. Som nogle af dem kommer til at være gæster her på podcasten, hvor man tænker, okay, sygt nok. Ham her havde vi ikke regnet med, at han kom som gæst. Og jeg har faktisk tænkt, at nogle af de gæster, der kommer her, eller det tager vi, når de kommer, men det skal nok blive vi kan også godt tage eksempel nogle af dine kunder.
Eller dem, som du træner med? Ja, vi kommer også til at have nogle eksempler. Det var dem. Så de kan eksempel fortælle os, hvordan det startede, og hvordan og hvorledes? Og... Ja, men vi kommer også til at have... Vi kommer også til at have nogle mennesker, som selvfølgelig har været de her transformationer igennem på 100-dages challenge. Det kommer vi også til at have nogle af. Uden tvivl. Men jeg tænkte mere på ham, der jeg snakkede til dig om. Folk bliver overrasket, bror. Det ender med... nej. Nå, du mener ham, der... Det ender med, der ikke bliver blot lys af den. men det er også fedt at lave en podcast, hvor at det rent faktisk er os selv, som styrer narrativet. Fordi det skal ikke være nogen hemmelighed, at igennem tiden, da jeg er tit blevet kontaktet af folk, om de har podcast, så har det været en eller anden taber, som en eller anden psykisk syg tager, og igen, der er ikke noget galt i at være psykisk syg, hvis man har hjertet på rette sted, men hvis man er en hadfuld type, hvis man er en type, som begraver sin negativitet og ved at bare ødelægge sig selv og være negativ over for andre mennesker, og så sidde og spille et eller andet på sociale medier, og slet ikke have hjertet på rette sted, og bare egentlig være jaloux og sådan nogle ting. Så nogle mennesker, bro. Desværre. Det findes også. De findes også, og jeg er sådan en type, jeg giver altid folk en chance, men selvfølgelig, jo ældre man bliver, jo flere negative, dårlige mennesker, man bliver testet med, vil jeg sige. Fordi når man holder positive vibes, når man holder den high frequency hele vejen, du vil blive testet på de områder, bror man. Vi bliver testet i hvert fald, det kan jeg love. Ja. Men det er også derfor, jeg har det sådan, den skal bare flækkes, bro. Træning skal holdes. Episoderne med podcasten bliver flækket. Jeg har sagt til folk, bror man, liven bliver holdt, bro. Træningen bliver holdt, bro. Musikken bliver holdt, bro. Alt bliver holdt. Der er ikke noget... Selv de tider, vi har været igennem, bro, ikke? Hvor man har været helt flippen ødelagt. Træningen er blevet holdt. Eksemplet er blevet sat. Folk 100%. Kan jappe herfra til flippen de næste 10 år, sige ham der, han er sådan. På alt. Jeg vil gerne se en, som er fucked up i hovedet, ikke? Som passer sin diæt, som passer sin træning. På det level, jeg holder den året rundt. Uden et medicament. Uden en skade. Lad mig være ærlig. Mange vil nok sige... han lyver. Mange vil sige, man lyver. Du kan også se, der sidder også... Mange vil sige, du lyver. Mange vil sige, jeg lyver, og det er det, der gør det fede. Men det giver, det kan jeg mærke, at det giver dig et ekstra boost. Det giver mig et ekstra boost. Jeg kan godt lide at være the underdog, fordi folk finder ud af... Han har også altid været det. The underdog. Jo, men det er jo ikke fordi, det er bare det der med, at... Så er der måske nogen, der tænker... Ligesom en eller anden, der sidder og er hadfuld på TikTok nu, for eksempel, som vil ønske inderst inde. Man vækker jo en dæmon i de her mennesker, fordi det er jo nogen, der ikke kan finde ud af at træne. Det er jo nogen, der ikke tør at være sig selv, når de sidder på en skærm. Det er jo nogen, der ikke tør at leve det liv, de gerne vil leve. Ja. Det er mennesker, som ikke har fundet sig selv, som har det dårligt med sig selv, som sidder og gerne vil lukke negativitet ud. Så i forhold til de mennesker, og i forhold til at være en tilstand, hvor du dit bedste jeg, hvor du fokuserer på positiv udvikling, personlig positiv udvikling, og du nærmest tager din skridt, det kommer fra det højeste sted, bror. Det ved du selv, når du lever rent, om så er det religion, eller om det er din træning, eller hvad det er, når du lever til en vis standard, og du holder visse principper som en mand, jamen så vil du også gå og være den højeste version af dig selv, og så, bro, så vil du være flyvende. Og det vil motivere folk uundgåeligt, vil det motivere folk til selv at tage sig sammen. Det er nummer 1 af den coaching, jeg laver. Det er det her med, at selvfølgelig kan du gå ind på ChatGPT og søge på en træningsplan og søge på en diæt, men du kommer ikke til at have den 21 års erfaring, du kommer ikke til at have den motivation til en, som kender til livet, som ved, hvad det vil sige, at når andre vil have valgt, jamen jeg suger bare en joint eller tager en streg, der har jeg valgt at sige, at jeg tager 1000 armbøjninger, fordi jeg får det samme medicament op i hovedet. Det gør det samme. Dopaminen går helt op, ikke? Stabile typer. Hvad for noget? Hvad siger du, bror? Stabile typer. Men du forstår, hvad jeg mener? Ja, 100%. Så det er derfor, at det kan der være nok så mange, der tænker en eller anden mærkelig holdning eller mening om en, men arbejdet snakker for sig selv. Det er jo det, der er det gode ved det. Og det er jo det, man finder ud af med ens livserfaring med tiden, at folk kan da godt tro, man er nok så sådan, fordi at folk vil gerne proppe ind i en kasse, bro. Folk vil gerne have, at man er det sted. Altid det på, sige. Altid. Og folk, som ikke laver nogen personlig udvikling selv, de vil gerne have, at du bliver der, fordi det bliver uncomfortable for dem at se, han har rykket sig 30 millioner skridt siden det her, eller siden det her. Nej, han skal være i den kasse. Hvad for noget, han er sådan. Det er ligesom, når jeg sidder, og min online coaching har taget fart. Folk, der ved med min træning, de ved, hvordan det vil ledes. Jeg giver min online coaching til dem, jeg har lyst til at give den til. Lad os bare sige det sådan. Men det er ligesom folk, som sidder og så spørger mig, med den her succes, som jeg har haft på 1,5-2 år nu med min online coaching. Ja. Fordi det er en succes, når du har så mange flere 100 mennesker, der kører igennem en person. Du kan se folk, der starter op fra 100%. Som bare på grund af, at de ved, hvor meget fra hjertet jeg altid har været,
når det kommer til musik, når det kommer til, om der har været det ene, det andet eller det tredje, så stoler det allerede på dit brand, når det kommer til træning. Så kan det godt være, at der sidder 90%, som er skabshaters, men går du ud på den danske befolkning og kigger, bruger man 1% af befolkningen, de er ude af form, bro. Ja, 100. Forstår du? Eller nej, undskyld, 1% af befolkningen er i god form. 99% af befolkningen, de er ude af form, bro. Forstår du? Inklusiv, og jeg har selv været det i flere år, så det er ikke for at sidde og diss folk, som er ude af form, bror, man. Jeg er stadig ude af form. Du har selv haft din egen kamp. Der har også været forskellige perioder med noget. Du havde en periode, du har haft en skade, og der har været ting, der gjorde, du ikke kunne bevæge dig. Så er du lovligt undskyld. Du kunne ikke bevæge dit ben. Der har været alt muligt. Jeg har blevet opereret 14 gange for samme kanal. Hvorfor siger den, jeg er muted? Ham der, han siger, jeg er muted, men han er en hater. Han er en skabshater. Ja, sådan er det nogle gange. Skabshater og flipper flyvende og... Okay, lad mig lige spørge folk. Kan folk høre mig, at du er ikke muted? Kan du se, hvordan folk prøver at ødelægge den? Det er det, jeg mener. Der vil altid sidde folk, som har ondt i hjertet over, at du laver mere, end hvad de laver. Og det er også det, jeg har mødt, når jeg har lavet TikTok live. Der har været mennesker, bro, der kontakter mig, jeg er vokset op med. Så da man rendte rundt og var en teenager, helt forvirret og drak sig stiv hver weekend og var halvkriminel, da man rendte rundt og lavede ballade for sig selv og sin fremtid, der var man god nok, der var man normal. Men når man sidder og er blevet populær på sociale medier i visse perioder, nu skal jeg ikke lyde som om, at det ene og det andet, men folk kender mig gennem, hvad de kender mig. Jeg har som sagt de 40 millioner streams, de 10 millioner views. Jeg glemmer aldrig det her, da vi var i musikken sammen. Folk var sådan, hvem er du til at lave musik? Så nej, bare vent og se. Ja. Så hoppede vi ind, vi lavede det, vi lavede, og så folk var sådan, hvad så, bror? Er du begyndt at lave parter? Folk begyndte at spørge om lån om parter. Jo, men bro. Bror, der findes de typer. Selv dine bedste venner vil grine af dig. Men så vil de se, okay, i realiteten, han gør faktisk noget. Jo, men altså... Som de aldrig nogensinde har turt at gøre. Ja, jeg kaster mig ud i tingene, bro. Og arbejdet taler for sig selv. Og bare ud, forstår du? Ja, og arbejdet taler for sig selv i længden. Arbejdet taler for sig selv hele vejen, og det vil det altid gøre. Så hvem tager handling? Hvem lægger noget action bag deres ord i forhold til, og i øvrigt, alt hvad jeg har lavet nogensinde, har været op ad bark, independent, mod enhver form for støtte fra det officielle, hvis det kommer til det, bror. Og alligevel har vi sat et brand fast, som gør, at jamen, laver jeg en kollektion med tracksuits, og begynder at præsentere den i podcasten, så vil jeg have det første, jeg vil have mit hardcore fanbase, så kan der sidde nok så mange skabshaters og keyboard warriors. Jeg vil have den faste fanbase, som støtter det, man laver. Og det er derfor, nu tager vi level op med contenten. Der kommer til at ske nogle andre ting, også spændende ting på menuen det her år, bro. Igen, der er også modgang, og den modgang, den håndterer man ved at flække den endnu hårdere på det professionelle level. Du ved det selv. Wow. Når det går godt med din økonomi, så går det dårligt i dit forhold. Når det går godt i dit forhold, nu snakker jeg ikke om mit personlige forhold, men vi har alle sammen familieproblemer, vi har alle sammen ting at se til i privatlivet. 100. Men jeg er sådan en, at når der sker ting, som giver mig mulighed for at presse den endnu hårdere, for eksempel professionelt ligesom nu, jamen så bliver den også presset hele vejen. Og det samme med træningen. Og det er også derfor, folk mens folk har chancen, DM hakket, Adam Gaines _fitness på Instagram, eller Snapchat, det er mig, Adam. Livet af landevejen 100-dages challenge. Bror man, hvis man vil i form, I ved, hvem der er top coach på det marked. I kan se transformationerne, I kan se de daglige histories på Flippin Instagram, på de forskellige sociale medier. Det er, hvad det er, bro. De stabile Flippin yngre, bror man, de bliver ved med at støtte. På alt, jeg skal lige give en shout-out til de stabile yngre. Dem, der flækker deres habits-træning dagligt. Dem, der laver 500 armbøjninger dagligt. Dem, der hver Flippin dag flækker deres træning og holder deres diæt på alt. Jeg håber, I får det mest legendariske 2026. Dem, der sidder Flippin skabshater, sidder og jabber om olie med medicamenter, der ikke kan tage sig sammen og flække 500 armbøjninger, der ikke kan tage sig sammen og holde diæten, og stadig formår at være negativ omkring træning. På alt lukker jeg selv ned. Direkte lukker jeg selv ned, bro. Det er det korte og lange. Ja, det var i hvert fald kort og langt. Og prøv at se ham der, mand. Er du gal, mand? Jeg bare telefon Sigurd, du kan gå ind og se det på min story. Du kan gå ind og se det på min story, Sigurd. Sigurd. Hans forældre må have ham, mand. Nej, der sidder mange. Igen, tit dem, der sidder og skabshater, det er tit nogle 13-årige knægte med mindreværdskomplekser, som er dårligt opdraget. Og går de ind og kigger på deres far, så sidder der en eller anden fedladen alkoholiker og kvæler sig selv i røde pølser og guldtuborg. For faktisk, ved du hvad? Det der spanker sig selv med røde pølser. Stadig typen. Men hør her, det må du gerne klippe af. Men hør, det sjove er faktisk, du burde lave sådan et træningsprogram for børn, man. Træningsprogram for børn? Nej, jeg har tænkt mig, hvis jeg lavede et træningscenter. Noget, jeg har tænkt over, det er mange træningscenter. Når folk kommer med deres børn i mange træningscenter, så skal børnene sidde i café, kalder de caféområdet, men der er ikke noget fjernsyn.
Der er ikke noget underholdning. De skal bare sidde med en iPad eller en podcast, eller hvad hedder det? Er det ikke bare en fucking sofa, de kalder café? Hvad for noget? Er det ikke bare en fucking sofa-hjørne, og så kalder det café? Jo, så de vil have, at folks børn skal sidde i et eller andet sofa-hjørne, du ved, ikke? Nej, jeg tænker på det her. Nu, eksempel, lad mig tage udgangspunkt for min lille dreng. Ja. Han er 13 til sommer. Ja. Jeg siger til ham, træn. Ja. Træn. Kom nu. Og han står på og træner 5 gange om ugen. Ja. Brasiliansk jiu-jitsu, skal jeg komme efter dig, du ved? Jeg kan se, den her generation, den 12, mellem 12 og 13-årige, lige nu, er faktisk meget doven. Har I vanilje ice cream et eller andet sted? D'Angelo går mok lige om lidt. Du har også set D'Angelo, når han hælder det over sig. Eller Cool J-stil. Ja, normalt, bro. Jeg skal lige flex lidt, fordi der folk, de sidder og spiller smart. Bro, lad os se din form, jo. Prøv lad os se dig, bro. Prøv lad os se dig, de flippe lille skabshater. Hvem er det dig? Fjern lige dåsen, så kameraen kan følge med. Ja. Stabile flippen typer. Gede lort, er det 2 af flippen flyvende. Du skulle lave sådan noget. Gede lort, er det 2 af flippen flyvende. Gede lort, er det 2 af flippen flyvende. Gede lort, er det 2 af flippen flyvende. Stabile flippen typer. Ikke for mig op at køre. Jeg sidder og laver en podcast. Tag lige sammen med det der. På alt tag lige sammen med det der. Vi sidder og laver podcast. I står og ødelægger podcasten. Nej, seriøst. Hvem er du der, Malte? Hvem er du der? Der gætter jo manden. Hvem er han ham der? På alt, hvem er han ham der, Malte? På alt Maltes ostæv. Hvem er du der? Maltes ostæv? Hvem er du der? Du har ikke engang flækket en halv arbejdstræning, sidder og flipper en jabber, når jeg ødelægger min podcast. Hvem er du der, Malte? Lad lige Malte være. Det må være gulddrengen. Men, Nå ja, det er Malte Ebert. Det er Malte Ebert. Faktisk, du burde lave sådan en træning for børn. Det var det, jeg skulle... Hvad står du og siger? Mellem 12 og 13. Jeg begynder at komme op og køre. Jeg skal fordi primært... Jeg sværger, de bare hjemme. De sidste 5 minutter af podcasten, der skal jeg komme op og køre. De er bare hjemme. Vældig. De sidste 5 minutter af podcasten skal jeg op og flyve. Der er lang tid. Prøv at se igen i skabshater. Læg mærke til det, bro. Læg mærke til ham, der krøjer. Kan du ondt i hjertet, der er? Okay. Er der galt, det må være, fordi hans dame har set dig eller andet. Ja, bro. Jeg ved godt, at hans dame kom sent hjem i går, bror, mand. Lad den nu ligge. Vi kan ikke snakke om sådan noget her. Okay. Det kan vi heller ikke cut lige nu. Læg mærke til, er du galt? Malte og Krøjer har fuldt ondt i hjertet, der? Stabile flippen-typer. Ham der gulddreng være, mand. Stabile flippen-typer. Oh shit, nu begynder vi. Ja, værsgo. Stabile fjern dåsen, så er det, man kameraen kan se, hvad du passer. Vent. Men lad os lige komme tilbage til historien. Så det korte Hør, du burde lave sådan noget der. Hvad for noget? At træne børn mellem 11 og... Jamen, det er det, jeg siger til dig. Jeg har tænkt mig... Nu siger jeg det bare. Så kan det være, at der er nogen, der tager ideen. Det har jeg prøvet før. Der var også nogle... Lad os sige livet. Ja, der var nogen fra Beverly Hills, så videre med Montclair Clothing. Men jeg har patentet på det stadig. Ja. Folk skal vide, at jeg fornyer patentet også. Lad det ligge. Tracksuitsen er på vej. Vi skal nok komme til det næste podcast. Lad det nu ligge. Men det korte er langt. Det korte er langt. Jeg vil spise mikrofonen. Prøv lige at høre, bro. Jeg hører. Jeg ved ikke, hvordan han skal sidde stille bagefter. Okay, prøv lige at høre. Du er græsig. Det jeg prøver at sige til dig. Når det kommer til træningen, ikke? Jeg sværger, du ikke siger noget. Du kigger bare på live. Hør her. Du kan ikke multitaske på den måde. Det har jeg lagt mærke til. Kameraet der. Ja, men jeg skal lige være sikker på, at ham, der har Malte, han ikke spiller smart. Fuck Malte, mand. Nå, men okay. I hvert fald, bro. Som det korte og lange er. Episode 1 af podcasten, den er i gang nu. Og jeg er glad for alle jer, der har fulgt Adam Gaines Fitness de sidste 1,5-2 år. Der ved, hvad der foregår. Vent. Det er sygt, det her. Adam og Chase for Content Records til Adam Gaines podcast. Adam Gaines podcast, Gaines Army episode 1. Det kan godt være, at jeg ændrer navnet løbende. Lad os nu se. No Limit Soldiers, indtil videre, så er det Gaines Army podcast. Adam Gaines podcast, træningspodcast, episode 1. Det er meget lige ud af landevejen, bro. Det kan godt være, at der kommer et lidt bedre navn. Lige nu, der er det bare Adam Gaines, episode 1 podcast. Jeg skal nok lægge den på en TikTok for sig selv, og det bliver uploadet på min normale TikTok-kanal, min normale Instagram, min normale Facebook, min normale Snapchat. Der er bare ikke normalt ved hans ting, men det er fint nok. Det kommer på alt det her. Normalt. Der er ikke normalt med alt, hvad du har det. Ja. Men jeg vil i hvert fald sige, den online coaching, som jeg kører, den er meget anderledes. Og det er ikke for at sige,
selve træningen, altså det er klassisk bodybuilding, det er klassisk calisthenics, det er klassisk hjemmetræning, hvor jeg har kombineret det, og jeg har testet alle kosttilskud ud i årevis på mig selv. Jeg hører. og på andre. Og når jeg siger kosttilskud, så er det der folk, men tager du det her? Hvad med peptider? Jeg har det sådan der. Hvad med vaccine? Hvad med det her? Hvad med det her? Jeg er typen, jeg siger det, jeg har sagt det igen og igen, så kan folk tro på det eller lade være. Som folk kan se, jeg er en ærlig mand, når det kommer til mine ting, med min træning, med min content, med alle mine ting. Det korte og lange er, det eneste, jeg har indtaget i mit liv, det har været flippen røg og alkohol. Det er de 2 ting, jeg har indtaget i mit liv. Og så, for eksempel Panodil eller penicillin, hvis man har været syg, da man var forlemmende et barn eller andet. Men ellers røg og alkohol. Og alkohol, det var, da man var ung. Det siger mig ikke noget længere. Det er ikke, fordi det har været en last. Med smøg har det også været sådan der. Cigaretter. Jeg har både røget skunk, hash og cigaretter. Og vandpibe. Ikke på samme tid, men i et stykke tid. Ligesom alle andre. Ingen gider lege med. Nej, men det korte og lange er, ligesom alle andre unge mennesker, der måske har røget cigaretter eller røget jo i en periode. Det kan jeg huske med hensyn til cigaretterne, da vi gik i skole sammen. Ja. Da du sagde, nu stopper jeg. Så stoppede jeg bare. Et halvt år. Det er det, jeg mener. Ja, nu er jeg stresset. Giv mig en smøg. Ja, men det er det, jeg mener. Hvor man til sidst kommer hen til en disciplin, som hedder, vi holder den benhårdt. Der skal ikke være, og det er det, jeg også promoter til folk, der kommer i gang med min forløb. Jeg stopper også med smøg, bare indtil jeg nåede 7-Eleven, du ved ikke? Jeg forstår dig. Det er blevet færdigt, det er rigtig 7-Eleven. Jeg forstår dig. Smøg. Men hør her, det hele handler om, at vi laver det her podcast, eller fanden noget. Altså, den her podcast, som sagt, hvis der sidder... Det er os. Det er episode 1, og det bliver... Igen, det bliver fedt. Der kommer til at være forskellige gæster med hver måned. En ny gæst hver måned. Der kan være, der kommer nogle andre medværter. Men det korte og lange er, at vi har Shades. Han er nummer 1 verden, der altid er medvært med mig. Og det kan det være nogle gange. Måske har vi en gæst med. Det korte og lange er, at det her det kommer til at køre hver måned i det her år her. Det vil sige, der skulle gerne komme i hvert fald 12 episoder ud i løbet af 2026. Så du ved, der er ikke så meget at sige andet end, at det kommer til at handle om træningen. Det kommer til at handle om de forskellige ting, der kommer. Ja, og så plus det er endnu bedre. Ramadan måned kommer jo snart. Hvor kan man finde jeres podcast? Den kommer til at komme ud over alt. Den kommer på Spotify, alle streamingtjenester, alle sociale medier. Du kan finde podcasten overalt. Overalt kan du finde podcast. Ramadan kommer også snart. Ja, Ramadan måned, det er faktisk... Ramadan måned, det er inshallah den måned, hvor folk de kan bruge den også til at forbedre sig selv på det fysiske. Selvom det ikke handler om det, men det kan de også bruge den til. Ja. Og det var også et vindue, jeg brugte til at få smidt 20 kilos ren fedt. Det var blandt andet Ramadan måned, til at få renset ud, hvis der var ting, der skal renses ud. Til at sige, nej, man kan ikke falde af på den med diæten. Nej, man kan ikke ryge en joint, heller ikke bare en gang imellem. Nej, man kan heller ikke sådan. Man holder den benhård på alle flippende områder. Og man må ikke drikke vand, indtil solen er nede. Har du hørt den der? Må man ikke drikke vand? Ja, det er det samme spørgsmål, der er der. Men altså, for det andet, noget af det sundeste, du kan gøre for din krop, det er faktisk at faste. Jeg anbefaler også, når du er i gang med mit program, du må gerne have en fastedag. Selvfølgelig, hvis du er i gang med minikot. Hvis du er i gang med games... Og du behøver ikke være muslim for det. Nej, altså for mange, som gerne vil tage lean muscle mass på, nogle har også problemer med appetitten, for eksempel. Det kan være appetitten, der dræber det. Men appetitten, det er igen de ting, du spiser. Fordi når du begynder at spise korrekt, og du tager det skridt for skridt, så vil kroppen til sidst kunne mærke præcis, hvad den har brug for. Jeg kan sagtens faste i næsten 2 dage. Det er ikke engang, fordi jeg taber mig særlig meget. Jeg taber lige lidt væske, men så er det det. Og så ser jeg ellers bare meget mere ripped ud. Min problem er, at jeg kan drikke vand og tage kilo på. Du kan drikke vand og jeg spiser ikke noget. Men du spiser ikke? Jeg spiser ikke i 2 dage nogle gange. Jamen, det er godt. Det er noget af det bedste, du kan gøre. Men jeg spiser ikke. Jeg drikker bare vand. Nå, jamen, det er også fint. Du kan godt lave det der vandfaste. Jamen, det er ikke det. Sagen er bare, fordi jeg er på insulin nu. Okay. Så når jeg tager Tylenol, så er det sådan, at jeg har ikke lyst til en skid. Jeg forstår. Ryger bare smøger. Ja, okay. Jeg er faktisk fin ripped for oven. Ja, det er maven. For de fleste, der er det også det der overskydende fedt. Men efter 35-36 år, mand, så fik jeg også det der gluten og hele lortet i smasken. Der er mange, der spiser, så er der og det er derfor, jo tidligere du tænker på din nuværende livsstil, jamen, jo længere vil du holde i længden, uden at skulle have alle mulige irriterende ting, livsstil, sygdom og den slags. Jo tidligere i din alder, du kommer i gang med at spise sundt, jo bedre, bror. Det ved du også. Ja, det ved du også. Jeg prøver også at stoppe med at ryge, men det sidste 24 år har jeg røget. men der er den der med at være hård ved sig selv, og det er også derfor, at de mennesker, som kommer i gang,
kommer i gang med et program hos mig, det er folk, som er klar, som er disciplineret selv. Det er derfor, man kommer. Ja. Men du ved, der er også mange mennesker, hvor... Der er mange, der laller rundt. Jamen, der er mange, de vil gerne høre, du må gerne spise donut. Du må gerne spise, som du har lyst til. Forstår du, hvad jeg mener? Til donut. Til træ, du skal holde. Jamen bro, fordi nogen, de har det her med, så længe du tæller alt, tæl dine kalorier, tæl din protein, tæl det her, tæl, som om du er på vej til en flipping bodybuilding-konkurrence. Hvem gider at leve et liv? Hellere leve et liv, hvor du får de korrekte principper til at holde dig inden for visse kategorier af fødevarer. Så kan du stort set, altså du kan godt spise, selvfølgelig skal du vide, at du tager også lidt på, af for eksempel sweet potato, af ribeye, af de her ting, men holder du dig inden for de principper, og du træner hårdt, jamen så vil du stadig ligge i kalorieunderskud. Du vil stadig ligge et sted, hvor du tager lean muscle mass på, imens du kører de korrekte kosttilskud. Og igen, noget så simpelt som kreatin. Der er for eksempel 2 måder at køre det på. Nogle ved det, nogle ved det ikke. Der er en måde, du kan køre loading-periode, eller du kan køre uden loading-periode. Det er bare i forhold til kreatin. Der er noget, der hedder L-carnitin. Det er heller ikke et eller andet medicament. Det er noget, du kan købe også i en kosttilskudsbutik. Det tager du et shot af. Det får din energi til at køre lidt mere. Det er det store puslespil i forhold til også din træning. Hvor mange muskelgrupper kører du i løbet af ugen. Man skal også holde vitaminerne og sådan noget. Og vitaminer, alle de rette vitaminer, D-vitaminer, det er 3 vitamin. Fiskolie. Alle pakker op. Undskyld, det må jeg ikke sige. Calcium. Men alle os etniske har brug for det. Det er D-vitamin. Og så og kondition også. Altså cardio er vigtigt. Hvor meget cardio, hvordan du kører din cardio. Men eksempel, sådan som mig har et problem. Ja. Jeg har et titanium skinneben. Ja. Hvordan fanden skal jeg løbe? Jamen, så kan du for eksempel cykle eller lave andre cardiobaserede. Så længe du får din hjerterytme op på en måde, hvor det er cardio. Nå, men det er rigtigt, fordi lightweight kan også være det samme, bror, man. Ja. Men der er cirka 9 minutter tilbage af podcasten lige nu, ikke? Og det går stærkt. Er det ikke sindssygt? Det er vildt. Er det ikke vanvittigt? Næsten 2 timer. Vi kommer også lidt for sent, men... Ja, standard. Det er normalt, bro. Vi kan aldrig komme til tid. Hvad er klokken? Det er det, man kalder direktørtid. Når man ikke er en lille skabshater, som sidder og flipper. Nu er det ikke, fordi jeg hater ikke på folk, som står op klokken 6 om morgenen. Jeg ved også, du har dit eget firma og sådan noget, men jeg snakker ikke om den slags typer. Den cutter vi lige. Nej. Firmaet cutter vi lige. Nej, ja, det cutter vi lige, ja. Men det jeg prøver at sige... Jeg kan bare ikke sove, Jake. Nej, men det jeg prøver at sige er... Tit så er der folk, som for eksempel, og der er ikke noget galt i at have et normalt arbejde, men hvis du har et normalt arbejde, hvorfor så sidde og hate på folk, som måske bygger på deres egen drøm, for eksempel? Og det er ikke engang en drøm, når du tager handling på tingene. Igen, jeg sagde, den her podcast, den kommer til at blive lavet, der kommer til at komme episoder med den, det kommer nu. Ja. Det næste, der kommer til at ske, skal jeg afsløre det? Nej. Udover gæsterne, skal jeg så afsløre det? Okay. Nej. Kom nu. Okay, jeg siger det som der. Vi tager på en træningslejr. Men fordi at jeg skal... Lad være med at tage mig med mig. Jeg skal fra 9% fedtprocent. Okay. Nu kan jeg ikke finde ud af at snakke på rigsdansk. Jeg plejer ellers at være god til at snakke på rigsdansk. Mikrofon check 1, 2, 1, 2. Hvad en gang til? Jeg skal fra 9% fedt. Ja. Der vil jeg gerne helt ned. Som om jeg er på vej til en konkurrence. Og jeg vil gerne... Nu siger jeg afslører ikke, hvor jeg skal hen, bro. Jeg afslører ikke, hvor jeg skal hen. Dubai. Men jeg har 3 steder i hovedet. Folk skal stemme. Vi laver en afstemning nu. Hvad stemmer folk for? Venezuela? Nej, jeg siger bare delene. Vestafrika, Asien eller Middle East? Vestafrika, Asien eller Middle East? Hvor vil folk foretrække at træne hen? Og jeg ved, jeg har mange på der fra Vestafrika. Nogle er haters, nogle er ikke haters. Selv en, man troede, der burde være en... Okay, lad mig ikke holde motivation talk. Oh shit. Shout out til Ghana. Og det korte og lange er... Det bliver hverken for kort eller hverken for lang. Okay, lad os høre. Men ja, der kommer til at komme noget content. Vi skal på en træningslejr, og den træningslejr, det er bare lige for at få forbedret formen endnu mere. For at være et sted, hvor luftfugtigheden er høj. Og for at, igen, lad os se. Bliver det en flexferie, hvor folk... Fordi mig er ikke sådan en... Se, folk skal tro, at jeg har... Jeg er ikke den slags type. Jeg vil hellere være... Lad mig være ærlig, bro. Nej, men hold mærke til, nu det er også en klassiker, men dem, der ved, de ved. Hold mærke til, hvad for noget tøj Bill Gates og Elon Musk og sådan nogle mennesker går rundt i. Det er ikke for at sige, at man skal have dårlig stil, men har du lagt mærke til det? Jo rigere de bliver, jo mere... Fattigere ser de ud. Fattigere ser de ud. Og nu er ikke fordi, jeg siger, at jeg skal se fattig ud, men jeg har ikke lyst... Vidste du godt, at Warren Buffett, Warren Buffett? Ja, og Bill Gates står i kø, stadig i McDonald's i morgen. Støj! Vidste du godt, at de også har været på en ø? Sikkert. Men, Epstein? Men lad nu det ligge. Men det korte og lange er, ja. De er for klamme, de der mennesker alligevel. Selvom, det er også noget helt andet. Men der er 5 minutter tilbage i podcasten. Det jeg vil sige var...
Det vil sige... Der er det tilbage, men Nej. kort og langt, det skal jeg sige. Nu skal jeg sige. Sig det. Okay. Jeg kan ikke huske, hvor jeg kom fra. Sydhavn, Ghana. Nå ja, det var det. Ja, Dagestan, det kunne også være et godt eksempel på at tage et sted hen og træne. Jeg har faktisk nogle bekendte dernede fra. Ja, men jeg har i hvert fald tænkt mig at tage til forskellige gyms, for også at få nogle nye træningsmetoder implementeret i det vanvittige program, vi har kørende lige nu. Og husk nu, 100-dages challenge, den er stadig i gang. Hvis du gerne vil i gang med din egen 100-dages challenge, du gerne vil på toppen med din fitness, og blive fuldstændig hakket inden sommeren, det er ikke noget halvhjertet. Kommer du i gang med et program, så du skal stå fuldstændig hakket, når du er færdig med den her periode på de her 100 dage. Der er ikke nogen udvej, der er ikke nogen undskyldning. Han er sygt TV3-reklamer. Jamen prøv at høre. For mig er det ikke en reklame. For mig er det, hvis du er så heldig at få lavet den livsstilsændring, hvor jeg er involveret i, at du kommer i gang med de korrekte vaner, du kommer i gang med de korrekte... Ja. Men reklamen er god. Jo, altså det er det. Reklamen, den er mit content. Reklamen, den er... Den er... Ja, tiden, den er... Vi skal til at slutte med bordet lige om lidt. Min reklamen er... Hvad hedder det? Jeg vil sige tak til jer alle sammen for episode 1. Og det er brutalt. Spred den til de sociale medier, hvis I gerne vil have mere træningscontent, nye gæster. Så skal du kigge på den dag. Nej, men det er fint nok. Vi kan også kigge herover. Det korte og lange. Det her, det var episode 1. Adam Gaines Army med Adam og Shades. Og vi har en gæst med her næste gang. Og så har vi noget nyt træningscontent på vej. 100%. Og til jer på TikTok også, følg med. Der kommer mere Flippen podcast. Stabile Flippen typer, bror. Fortsæt en god dag. Fortsæt god aften. Også det.